til vanvittig verdenshistorie. Den mest noller version af verdenshistorien. Det er simpelthen en, øh, en kommentar, vi fik inde på Spotify. Er det rigtigt? Jamen, der er jo der er kommet sådan en feature på Spotify, det skal man endelig benytte sig af, hvor man kan kommentere, og så kommer øh, kommentarerne op under øh, Episoden. episoderne jeg skal godt nok sidde og trykke, hvad for nogen, der skal komme frem. Der er også nogen, der bliver sorteret fra. Jeg skulle sige, men uanset hvad, hvis der blev ja. bliver skrevet noller, så skal du med være sikker på, at den kommer igennem. Ja, men der er simpelthen en, der har en, der skrevet lidt for noller, ellers ok. Og jeg var simpelthen sådan, det er fandme det der. Ja. <laughs> og på den måde fik du brugt så mange ord, som ellers bare døde i 2006, og vi havde håbet på, at de aldrig kom tilbage. Ja. Men Jam, noller og fjong. Bring back fjong. Bring back noller. <laughs> noller. Justice for noller. <laughs> yeah. Og det er altså ikke ham fra Olsen, Nej, det, er jo udtrykket. <laughs> Selvfølgelig. Jamen, det er i vanvittig verdenshistorie. Dit ulige bouillonterning er verdenshistorien med mig, Alexander Janko, også kendt som Maximus Prime. Okay. Det er en meget stor Prime-flaske. Mm. <laughs> med surt indhold. Ja, der kan laves om til en lastbil. <laughs> <laughs> Godstog. show. Ja. og jeg hedder som altid Peter Løde. Lige præcis. Og dagens episode, kan jeg lytte, den er igen Bragt til dig i samarbejde med en gammel ven af programmet, nemlig Måltidskasse, altså Megalodon derude. Ja, yeah. hello, fresh. hello Fresh. lige præcis. Et øh, kendt koncept, jeg ved for a fact, når jeg siger, I kender det, og I elsker det, fordi vi har faktisk siden, at de sidst øh, lagde deres hånd på podcasten for efterhånden fire måneder siden, der har vi faktisk fået Altså, jeg har i hvert fald øh, behandlet fire henvendelser, hvor folk mm. der sagt, kan I ikke lige snart få en rabatkode, så vi kan støtte jer lidt og, støtte, øh, og få nogle måltidskasser ja, ja. ind over. Vi sidder og sulter. <laughs> det, muligvis fra Nigeria, det skal jeg ikke komme <laughs> over. Men, øh, men det er simpelthen, de er tilbage. They back, baby. Yeah. Og I kender det, elsker det. Simpelt koncept, du går ind på internettet, finder HelloFresh hjemmeside. Mm. Det er i hvert fald der, du starter din, din rejse ind yes. i det. Og så kan du bestille, du kan vælge mellem 33 forskellige retter. De kører øh, god fordeling af alle slags køkkener. Ja. Fisk, kød, vegetarisk, hurtigt, langsomt, familie. Det er det hele, for helvede. Ja, jeg vælger jo altid dem, hvor det tager 8 timer at lave. <laughs> Og jeg vælger dem, der er 12 minutter. Så på den måde, så, så ligger vi lige i slipstrøm af average. Og så, altså du bestiller det, du godt kan lide. Der kommer en sød mand. Han har en kasse med, den er fyldt med mad. Ja. Og så er der piktogrammer, der er simpelthen øh, altså, instruktioner. Det er fysisk, det er nemt, det er håndgribeligt. Og øh, altså, du kan lave det, selvom du ikke er en ørn i et køkken. Altså, det er simpelthen en opskrift, der er bygget op som Anders Sand og, det. Øh. og det, altså, hvis, hvis alt mad var lavet på den måde, så tror jeg, at jeg var bedre til at lave mad. Og jeg er i forvejen ret god til at lave mad. Ja, det er du faktisk. Det er det, og det er der mange, der ikke ved, men det kan man se på mig, når man møder mig fysisk. Ja, det er du faktisk. Du er faktisk overraskende god til at lave mad. Præcis. Især toast. Ja, og dino-nuggets. Og dino-nuggets. Ja. Um, der skal nok komme en cooking-video på et tidspunkt, det kan jeg love. Men altså, hvis du gerne vil prøve HelloFresh, du ikke har prøvet det endnu, eller du gerne mm -hmm. vil genaktivere, hvilket du kan, hvis ikke du har været en del af skibet inden for de seneste 12 måneder, så kan du simpelthen gå ind og bruge vores kode, vanvittig WH, ja, og så får du simpelthen op til 1.199 kroners rabat og fri fragt på den første kasse. Og hvordan den her rabatkode ser ud, det vil det du læse ned i episodeskrivelsen. Men det er simpelthen VH. Ja. Og øh, jamen altså, prøv det. Det er det er virkelig virkelig godt. Vi øh, vi vi kørte under North herhjemme. Øh, og det gør bare tingene en smule nemmere. Plus der er noget genkendelighed i det. Det er ja. altså, det er virkelig virkelig rart. Og så er der kommet en masse features på, du ved, sådan noget med at, at så kan du bestille suppe til de ja, dage, og hvor du, du er depresset. Du, du kan få frugtordning og, ja, og det andet ser få det ind anden ja, præcis. Og det kører sgu bare. Ja, så øh, tusind ja. tak til du fresh og øh, prøv det derude, det er vi er virkelig virkelig glade for. Peter. Ja. Øl i glas. Øl i glas. Hvid yeah. januar blevet til februar. <laughs> Og, Og nu vi... også marts. <laughs> ja, ja. vi Jeg rammer øh... overhovedet ikke 4. -4 dage. Nej. Mens du øh, åbner og hælder op, så kan jeg lige sige øh, tak til alle, der mødte op til vores øh, show i Ringsted. Vi optager jo det her om fredagen. Vi var i Ringsted i går. Øh, øh, jeg føler nærmest stadigvæk, at jeg er i Ringsted. Ja, altså. øh, et øh, skide godt show, hvis jeg selv skal sige det. Folk var øh, med på. Det var i øh, Ringsted Kongresscenter. Sådan et, et rigtigt kongresscenter. Altså, altså. Det, det, det var virkelig sådan meget tæt på at være et... Øh, altså, at vi, vi kunne selv... Det var enten den vi eller at vi skulle sælge noget Herbalife. Ja. Det var en af de to. Og ja, heldigvis, det lidt af, af jeg, jeg synes det havde lidt mega church over sig eller præcis. sådan lidt øh, ja, øh. 12-step scheme program. Ja ja, men ja. det var også historien om Frank Abagnale, altså en gut som jo på en eller anden måde havde solgt mange luft, luftkasteller i, i, i sin karriere, ikke? Så På den måde kunne venue'et jo ikke passe bedre. Nej, det var virkelig virkelig dejligt og, og tusind tak især også til øh, altså alle dem vi var. Det var så hyggeligt kom ud og snakke med folk bagefter. Mm. Det var det var simpelthen en fornøjelse. Og øh, det var bare pissehyggeligt. hyggeligt. Yeah. Det blev meget rowdy, synes jeg. Altså i den forstand, at øh, der var noget, der, var også, der blev lige indført et, et element sådan øh, lidt ud af... Ud af ingenting. Ja, og det, det var sgu meget hyggeligt. Yeah. Men øh, det kan jeg jo glæde til at høre i næste uge. Er der andet, du vil sige, Nej. inden jeg introducerer øllen? Nej. Perfekt. Det, vi skal have nu, det er... Øh, jamen, jeg tror, det er jo... Er det sidste instru Det er det vel ikke. Det er det sidste det måske, alkoholfri. Ja. Yeah. Præcis. Og det er igen polske funky fluids. Free gelato, berries and cream. Som simpelthen er en uh, hindbær, øh, hvad fanden hedder de? Brumbær og marshmallow oh, Så lækker På 0%. Og den er så underlig i farven. Ja, fordi den, den, er, men den dufter sindssygt godt. Super, super uklar i glasset. Men sådan rødlig, ingen skum. Nej. Det er altid en bekymring. Og så er der et eller andet, der siger der er noget sediment i, fordi den er ikke ensartet i... Altså, når du... er ensartet, og det, det kan godt være lidt bekymrende. Men den har sådan lidt... en øh, sådan henbærtriflig øh, duft. Ja, lidt vanilje, og så ja. også meget, Man ved bare, at den bliver sød og fed og cremet, ikke? Ja. Men øh, skål. Skål. Ja, vi, vi skåler. Dinker og drinker. Det smager sgu meget godt. Det er sgu meget hyggeligt. Den er slet ikke lige så altså, meget vi, vi, fedme, vi, som jeg havde tænkt. Vi er næsten derover, hvor altså, jeg vil sige, det, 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 er ikke øl mere. Nej. Og jeg ved godt, at så har du en eller anden teknisk forklaring med, armen. Ah, der er jo faktisk teknisk set en, en munk, der engang har drukket øl, der har pisset i glasset eller sådan noget. Men, altså, det er vi, meget langt fra det, man... Vi er mere over i sådan noget ribena-saft eller, eller noget ja, der, Ja, ja, det, ja altså, jeg forstår, hvad du mener. Men is, det... hvis du putter den i fryseren og frøs det, så kunne du spise det med en ske, og det, folk ville tro, det var en is -dessert. Jamen, det er selvfølgelig rigtigt. Det er meget mærkeligt at bruge en øl for så at fryse den ned, i stedet for bare at lave is. Det er en meget sådan omstændig proces. Den skal igennem med først. Og du har fuldstændig ret. Altså det her, det, det, presser på alle måder grænserne for, hvad du kan definere som øl. Men jeg synes det er meget lækkert. Ja, det det er det meget, meget. Det, men det er mest alt sjovt. Og man kan sige, at det her, det, fordi den ikke har det der alkoholkick, så bliver mm. den bare meget frisk i udtrykket. Ja. Og det, det, kan jeg sgu meget godt Smager lide. Det er super dejligt. Ja, det er fedt. Nå, Peter. Ja. Det er mig, der er med. Ja, du har taget en historie med ja, til mig. mig. Hvad har historien. du til mig? Nej, men det bliver godt. Fordi den historie, ja. den er... Øhm, Altså, jeg starter lige med at downplay den helt vildt. For Nå. så, for så altså, det bliver en rollercoaster, og vi starter med at køre skabt nedad. Okay, fordi yes, yes. Dagens historie, det er ikke sådan en stor fortælling. Altså, det er ikke sådan en historie om en vigtig figur, du ved, som gør noget vigtigt på en eller anden slagmark og ændrer magtbalancen i central Europa. Det er ikke okay, sådan noget. Nej, okay, lav på indflydelse, gør det, yes. Ja. Men alligevel er det bare en sådan gennemgående, vild og fascinerende historie om, hvor langt nogen er villige til at gå for at flytte på ting. For at flytte på ting? Ja. Okay, så det er historien om, hvad Holger Danske flyttefirmaet... Uha, jeg skal virkelig træde varsom nu. Ja lidt, men også rigtig meget nej. Fordi okay. det her, det er simpelthen... Altså, det er folk, der gør det, som PostNord burde gøre, nemlig tage deres fucking arbejde alvorligt. Og dog, fordi det, vi skal snakke om i dag, det er narkosmugling. Okay, yes. Og det er derfor, jeg synes, at Holger Danske-analogien er lidt halvfarlig. <laughs> For det er lige oppe ad en ja. Lad os bare sige... Han er jo blevet vildkaldet på en eller anden måde. Det er selvfølgelig rigtigt. Altså, ja, præcis. Nå, men øh, vi skal simpelthen snakke om narkosmugling. Og mere specifikt, så vil jeg fortælle dig historien om en af de absolut vildeste planer for at smule narko imellem Colombia og USA. Oh, jeg har researchet. Jeg har jo lige set narkos færdig inden jeg tog ud til dig i dag. Så du er helt med? Jeg er helt med. Altså, de nåede lige at skyde Pablo Escobar, og så kørte jeg ud. Ej, det er faktisk måske. Jeg tror, der er en sæson mere, udover det faktisk. Oh, men, jo, øh, men altså, så er du, lidt øh, så, så du dækket ind. Du... Jeg er helt op til date, så hvis, jamen, der er noget, hvis der er noget, du vil vide, du kan bare, øh, bare ja, spørge. Lidt uhyggeligt faktisk. Ja. Men perfekt, jamen, så, har du, så kan du også byde lidt ind. Ja. Fordi jeg vil fortælle historien om dengang, en, øh, en stripklub ejer, en bilforhandler og en narkoboss, de gik sammen om at forsøge at lave sådan en form for kartel-combardo-express. Det lyder som starten på verdens dårligste joke. Ja, <laughs> og, det, og det, er det også lidt. Men den er, men den er alligevel lidt god. En kartellejer, en, en bilhandler og en... Og <laughs> en narkoboss. Og en narkoboss <laughs> narkobos går ind på en. <laughs> en. en. meget shady bar. Ja. Yeah. And they shoot that shit up. Men de vil simpelthen lave deres egen uh, Combato Express til at glide direkte igennem amerikanernes grænsebevogtning. Fedt. Og for lige at tage det kort, så er hele den her business med at smule narko på kreative måder. Det er jo... Altså, vi kunne lave 100 afsnit om det lort, ikke? Ja, ja, ja. Fordi det viser sig... Der er jo den kropsåbning, det er ikke er blevet puttet i på et tidspunkt. Det kan man sige. Fordi det viser sig simpelthen, at når der er millioner og atter millioner at tjene på andre mm. menneskers ulykker og ekstrem afhængighed, så er altså, så er der bare enormt meget kreativitet til stede, Ja, ja. Fordi øh, altså, der er det er også de historier, som har en tendens til at, ligesom at, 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 at toppe på især de danske tabloidmedier. Det her med, når der lige pludselig er noget narko, der er blevet smuglet på en kreativ måde. Ja, ja altså op på året, der vælter de sig jo i, i narko på, på Ojo, kysten lige nu, ikke? Lige præcis. Og vi har set dem alle sammen efterhånden, ikke? Altså udhulet ananaser med kokain i. Altså levende slanger, som mm. en narkobande i 1993 de gjorde, at de bordede 200 boager på en flyver, som de så også lige havde fyldt med 40 kilo kokain. What? De har simpelthen tvunget slangerne til at sluge kondomer med kokain, og så er de sendt slangerne ombord på en flyver. Uh, okay, fair. Præcis, og så er der selvfølgelig også de mere klassiske med de her dobbelt- eller trippelbundede kufferter, ikke? Altså, dem har vi også set. Ja, ja, Men det er som om, at de takt med, vi går ind i den her sådan mere high-tech alder, så smuglerne skulle også følge lidt med. Altså, de følger sgu også med på, hvad der sker af ja, ja, ja. kreativ uh, indspark. Droner for eksempel er blevet meget sådan udbredt smuglermiddel uh, i dag. Ja, ja, uh, det kan jeg godt forestille mig. For eksempel så observerede den amerikanske grænsevagt på et tidspunkt, de satte sig simpelthen for at se, hvor mange droner kan vi observere. Og over en periode i november 2017, der var der mindst 13 droner, der blev taget i at flyve over grænsen med narko. Okay. Så de flyver i rutefart hen over den amerikanske grænse, og de er svære at stoppe, og det er jo ikke små droner. Altså, nej, nej. Det er ikke sådan en lille pocket DJI uh, Air et eller andet. Nej, nej, nej. Det, er, det, er, det, er, det, er, det er sådan nogle. Det er altså, sådan nogle, der kan fragte altså, både 10 og 15 kilos. Det er, er sådan nogle, der kan flyve ud i stratosfæren, ikke? Altså, ja, præcis. Der er bare <laughs> og det er, det er hæftigt. Ja. Og fordi narko er så pissegod en forretning som det er Så kan det faktisk svare sig for dem og købe en drone til måske 50.000 kroner mm. Pakke den med narko Og så flyve den over grænsen Og så bare crash den Fordi okay. jamen, yeah. de tjener mere Altså overfarten er så risikabel Det kan bedre svare sig bare at crash dronen Og så er der nogen til at afdelingen med sig Og så den pakke den også er leveret Okay sindssygt nok Ja præcis Og den fedeste smule metode jeg læste om Altså de mere moderne her Det var på et tidspunkt da det meksikanske politi, de simpelthen falder over en konverteret varevogn. Mm. Og, og, falder over er måske også lidt et stretch, fordi det, de, de finder, det er, at de finder en varevogn med sådan et kæmpe stort PVC-rør, der stikker ud af taget. Okay. Og det er simpelthen fordi, at de her makker, de er simpelthen, altså de er simpelthen bygget der sig en trykluftkanon. Vi simpelthen at putte altså sådan et, et kloakrør What? ud igennem Til har bygget taget. en stor kartoffelkanon. Altså en kartoffeltank. En, ka <laughs> en kokainkanon. <laughs> yeah. Som simpelthen altså okay. skyder sådan nogle 5 kilos pakker med narko. Altså flere hundrede meter via trykluft. Det okay. er fucking vildt. Ej, hvor sindssygt. Og det, det så fuldstændig magisk ud, ikke? Det er sådan en t-shirt-kanon, der bare er... Ja, <laughs> ja præcis, men det var lidt federe at indholde en t-shirt. Og det fede er, at da jeg så faldt over den her... Altså, det er, det er en artikel, jeg har læst for måske mm. et halvandet år siden, så tænkte jeg, at jeg googler lige for at prøve at finde artiklen igen. Og så falder jeg selvfølgelig over noget, som er endnu bedre. Fordi i 2011, der konfiskerer det meksikanske politi en katapult. Og ikke, ja ja, katapult, hvad er det? mener, en fucking middelalder katapult. Fordi der er åbenbart nogle karteller et eller andet sted i Mexico, der har været rimelig kreative i sløjt lokalet. Ja, yes, der har tænkt, okay, hvis det er godt nok til, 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 til Khan, så er det fucking godt nok til os. Hvis det er godt nok til slaget ved trøje, så er det godt nok til os. Så gør de bare en middelalder blide. Okay. Og kaster narko ind over, det synes jeg også bare er super mærkeligt. Altså, det er både mærkeligt, men det er også super fedt. Ja, ej, okay, vildt. Ja, og det er ikke fordi, at altså, det, det fede at det er slet ikke... altså, det, det er sikkert det vildeste i den her historie. Og det er ikke fordi, altså, det, vi skal ud af en helt anden tangent, men det er også også mm. ligesom bare lige for at sige, det, det er sikkert det her lege, vi skal snakke om. Okay, ja. Yeah. Um, for hovedhistorien, den foregår i både et vildt sted og en vild tid. Fordi vi skal til 1980'ernes Miami. Oh, yes. Præcis. Og, og det er et vildt City of the night. Og det er City det. City of neon. C Beautiful Miami. <laughs> Bliv Be ved med at sige ting. <laughs> Welcome to Florida. Vice City. Vice City. Lige <laughs> <Nej>, præcis. <laughs> fordi Sten Florida er på mange måder sådan et opkog af USA's vanvid. Altså, mm. hvis du gerne vil have USA i en markedterning, så er Florida et godt bud. Mm. Altså, fordi det er en turiststat, både for udlændinge, men også for ja. amerikanerne selv. Fordi der er simpelthen er tonsvis af forlystelsespakker, resorts og hvide sandstrande, altså sandstrande så hvide som det pureste kokain. Ja, Så det er fucking lækkert. Ja, det, er ligesom stranden op i Sjællandshovedet. <laughs> præcis, det er et lækkert sted. Ja, der er lidt flere sten deroppe, men det er ellers. Der er flyttet lige så meget narko ind i mig, ja. <laughs> præcis. Og samtidig så er det også en kæmpe smeltedigel af nationaliteter både fra Europa, Asien og Karibien, som giver sådan et, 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 en, en vild vibe. Okay. Og så er det så krydret også med en masse super rige mennesker, som kommer der til for oplevelserne og det gode vær. Mm, yeah. Så kort sagt per perfekt sted, både for at, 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 at distribuere narko, men så sandelig også for at sælge det. Ja okay. For der er kundebasen i orden. Og sådan rent lavpraktisk så er der også ret mange gode grunde til, at Florida simpelthen er blevet et, et internationalt knudepunkt for narkohandel. Fordi dels så har staten enormt meget kystlinje, og det betyder, at der er enormt meget bådaktivitet. Mm. Altså rekreative både jagts og små mindre speedbåde og sådan noget. Og jet -ski det gør, og jetski, ski muligt. og alt muligt. alle andre former for ski ude på vandet. <laughs> Men det gør i hvert fald også, at det er altså så godt som umuligt for myndighederne ligesom at holde styr på al den trafik, der er. Mm -hmm. og, og så er det nemmere at gå jet med mængden. Og så ligger Florida også bare pisse godt i forhold til videre trafik, både til, til lands, i forhold til at distribuere ud i USA, men sådan set også, hvis du skal have dit dope videre ud i resten af verden. Ja. For det ligger jo lige der i sådan syd. Altså det ligger sådan lige på kanten af det karibiske hav, ja, ja. inden det går over et land. Altså eller det er, er jo smørhullet for, for kokainhandel, det ligger, ikke? Altså. Lige præcis. Og så kan man så sige, så ligger det så... <laughs> det er jo en form for... Fredericia eller Tavlov øh, pakkesendret. <laughs> pakkesendret i Tavlov, hvor alting skal forbi at hvis man bestiller noget, man, hvis man bor i Viby for eksempel, og bestiller noget, man skal bruge til et live show i morgen, for eksempel fra en aarhusiansk kostumeforretning. Bare for at, et eksempel. Uh, bare for at hive et eksempel ud af en blå luft. Øhm, så skal det jo lige ned og runde ved tavlov. Jamen, det er mere sådan en religionsting. Det skal det bare. Ja, ja. det er lig ligesom linjer, linje Det skal ned over ekvator, ikke? Ja, præcis. Det er, det, der, der, tror jeg faktisk, det er meget... Ja. det er, meget ægte. det er en pilgrimsfærd, det tager. Altså, alle varer tager på pilgrimsfærd til Tavlov, det, og alt al kokain tager på pilgrimsfærd til Miami. Det har vi gjort siden 1769, og vi holder hævd. Ja. Det, det altså, det, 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 kan du være sikker på. Det er ikke sikkert, at du får pakken, når du skal bruge den. Nej. men det her, det kan du være sikker på. en af de få ting, du kan stole på på PostNord. Ja, det præcis. holy Tavlov. <laughs> Ja, der, er, der er et tegn. <laughs> ja. Og man kan sige, det der sådan måske også er, hvad man sige, er hoved på sømmet her, i forhold til, og det sidste, sådan det vigtigste element, det er, at der jo også lige ligger en helves masse lækre småøer i det karibiske hav, ja, ja, ja. som ligger sådan cirka en halv tank fuld flybrændstof fra for eksempel lande som Colombia. Mm. Hvorfor at smuglerne, de har forholdsvis nemt ved at flyve en stor sætning på en eller anden lille ubeboet ø, ja. og så holder der lige nogle speedbåde der, som ligesom kan tage over fra fragt i landet. Det var, det, det var det, der havde... Pablo Escobar jo, The Lion, øh, yeah. som jo var sådan en, var en tysker måske, der, yeah. der blev sat til at, flyve. Ja, øh. yeah, og, og, amerikanerne, CIA, havde jo Barry Seal, yeah. som, også, som vi også kommer til at dække i den her podcast. Han er på, øh, han er on for 24, 2024. Jeg skal nok lave ham i år. Øh, også fordi jeg er totalt meget inde i sådan noget narkosmugler. Ja, yeah, ja, du ved præcis, Game. hvordan man gør. Ja, åbenbart. Øh, det eneste, jeg mangler, det er at prøve kokain. Nej, det skal man ikke. Det skal man ikke. Jeg har ikke prøvet det. Kom, nå. Gøre det. nå, nå bliver du overrasket? Så populær er vi åbenbart ikke. Nej, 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 slet ikke. Altså, det, altså jeg, skal ikke, jeg har ikke brug for noget, der gør mig til mere douchebag. Bare roligt. Nej, det. det, er rigtigt. Du har selvfølgelig ikke, du har ikke brug for at blive mere hyperaktiv og blive mere woo ja. der vi andre, er vi andre, vi kan godt bruge et skud engang imellem. Der, jeg kører til til på faktisk kun booster. <laughs> ja, der, jeg skal ikke have, du ved, Columbia booster. Det skal nej, jeg ikke være. Nå, men den her opskrift, den, den er jo fantastisk. Og det betyder også, at datsidens største narkoproducenter, de følger den til mm. punkt og prikke de fleste af vores lytter kender formentlig altså nogle af hovedkaraktererne fra, hvad sige, narkomiljøet. Altså, vi snakker selvfølgelig Pablo Escobar og hans ja. Medellin-kartel. Men der er også et andet ret stort kartel på det her tidspunkt, nemlig det hedder cali kartel ja. som er sådan, en, det er sådan en form for sådan en udbrydergruppe. Mm -hmm. Altså, de synes, jeg skulle bare kørt med klatten, men de tænkte, vi kan, der er et plads til to. Ja, det, De splitter lige for De var også med os Peppe, så alt det der. Præcis. Ja, ja. Ja, jeg ved det hele. Ja, ja, og vi har jo snakket om det her i forbindelse faktisk med vores historie om Kokainbjørnen. Ja, og Cocaine Cowboys, som jo også kørte med, med det her setup. Uh, og på det her tidspunkt det er faktisk hvor vores historie foregår, det er lige efter Cocaine Cowboys. Okay. I hvert fald efter at deres storhedstid den Så Det er en spiritual derforbi. sequel. Det kan man godt sige. Okay, ja. Lige præcis. Men det er bare for at sige, det, det er altså der er med meget øh, lufttrafik fra små øh, propelfly som leverer nogle meget store sportstasker. Ja, altså okay. deres, deres forbrug af hummel sportstasker og små propellfly er enormt højt. Ja, okay. Og klorin til at fjerne spor. Ja, lad os sige, de tager på en ene ferie, men de har pakket rigtig, rigtig meget på Præcis, og det, ja. og det, er ikke nødvendigvis med returbillet. Nej, uh, det kommer okay. lidt an på, hvad, hvad der bedst skal svare sig. Nå, men for øhm, fra den historie, og for de historier ved vi jo også godt, at der ligesom skal noget fedt grej til, for ligesom at få de her, den her oh, yes. til at køre. Oh, yes. Og det er faktisk her, vores hovedpersoner i den historie, de kommer ind i billedet. Fordi Juan Almeida, og Ludwig Feinberg De blev mere eller mindre tilfældigt En del af det her ret massive økosystem mm. Simpelthen fordi at de øh, Kunne levere Nogle helt centrale komponenter Til at få den her operation til at køre Forholdsvis okay. um, Og de kommer også til at blive Super super fucking velhavende på At der er banditter der vælger Florida Som det er sådan en form for McDonalds i Nyborg uh, Du ved <laughs> altså man skal holde ind Lidt ligesom at ting skal til tavlov så skal du lige holde ind. Altså, du kan ikke du <laughs> det er kan ikke, ikke gøre det. Faktisk, nu var vi i Ringsted i går. Jeg er lige forbi Nyborg. Hvilken en af vejene? Æ, på vej derovre. Nå, okay. Jamen, jeg har jo sådan. fået elbil, jeg skal lade på Præcis. vej Præcis. Og der er jo så, åh oh, nej. En oh, nej, det er jo lige foran Carl's Junior. Hvad skal man dog lave i de 25 minutter, det tager? Præcis. Se, hvor mange char grilled burgers, du kan nå at Simpelthen konsumere. Med at købe en rigtig god, flødet... Øh. Og det er rigtigt, du kørte jo, du kørte en masse flødeis. Eller ja, en, uh, en, god milk milkshake. Ja. Og, det, og det var perfekt til, at du skulle sidde stille i et rum rigtig længe. Ja. Det er perfekt. Nå, men øhm, det, er, det er simpelthen, altså det, det er settingen. Og nu vil jeg introducere den første person. Ja. Fordi Ludwig Feinberg, som jeg ikke kommer til at kalde Ludwig ret længe, fordi hans nickname er markant bedre. Mm. Han hedder nemlig Tarzan. Okay. Det er hans, øh, det er hans, øh, Altså, det er det, alle kalder ham. Okay. Han er Tarzan. Fint nok. Og jeg King, ved, of the, King of the Jungle. King, King of the Apes. Og jeg skal ærligt indrømme, jeg ved ikke, hvorfor fuck han hedder Tarzan, men det gør han altså. Nå, no, nå. No. <laughs> han han... smuler ikke narkobisving til alienerne hele vejen op igennem Mellem-Amerika. Nej, <laughs> det gør han sgu ikke. Det gør han sgu ikke. Men han var egentlig ikke sådan destined til et liv under Floridas blå himmel. Han blev født i 1958 i Odessa, i det daværende Sovjet. Ja. Men allerede i 1970 rejser han til Israel sammen med en række andre unge ukrainske jøder, fordi han er ja, jødisk oprindelse. I første omgang så handler det om, at de skal indgå i den israelske hær. Jeg, de, jeg, ved, ikke, om de har nogle rekrutteringsproblemer på det her tidspunkt, øh, men de kan i hvert fald godt bruge det. Der er i hvert fald nogle nabo, noget nabokonflikt, okay, der, der, er ved ja, ja. at trække op, så det var måske meget ret at få et indflugs. Men det her liv i Israel, det siger ham sgu altså ikke så meget. Altså, militærtiden er sgu fin og sådan noget, men det er ikke sådan, han er ikke helt op at støde. Nej, okay. Så da lejligheden den byder sig, der rykker han i slutningen af 70'erne til Brighton Beach i Brooklyn. Og Brighton Beach, det er sådan ligesom et kvarter, der har en ret massiv koncentration af især russiske og andre østeuropæiske immigranter mm. Altså, det er sådan et lidt et, et, et skørt sted. Det ligger sådan øh, ud til vandet ja. i Brooklyn. Jeg har været der, fordi det ligger lige for længe af Coney Island. Okay, ja. Og det er sådan lidt skørt, fordi øh, vi gik, ligesom da jeg var i New York, der gik vi på Coney Island. Det var som om, da vi kom ned i kanten af Brighton Beach, der begyndte dem, der gik forbi os, ligesom... Det var meget, det var meget tydeligt, at så begyndte der at blive talt meget russisk. No. Så der er sådan en heavy koncentration af, af folk fra, okay. fra, Rusland her. Um, og det er sådan altså det er en, det er en lille bid af hjemlandet, den forstand, at det faktisk hedder Little Odessa. Jeg skulle lige sige, det, sig det er med Little Russia. Eller, ja. ja, det hedder simpelthen det Little det Odessa. Det er jo det, Putin han kalder Ukraine. Det er jo Men ja, desværre. Og, og jo, det er da et, et, et hjemligt twist, mm. men det er fandme også et råt sted. Uh, der sker nogle ret vilde ting ja. Fordi man kan sige Det er jo også I og med at, at, at På det her tidspunkt Der er vi jo også uh, I en tid hvor Der er jo også Kriminalitet Organiseret kriminalitet I Rusland Og den flyder ligesom også Lidt med Til folk der immigrerer Så det vil sige at Der også er mafia koncentration Derude okay. Så det er, ikke et, det er ikke et Altså det er et fedt nok sted Men der er også Der er også ja, okay. Ballade For en yes, tid der er mange, der, der er lidt for mange Slavposes Og lidt for meget Adidas de uh, jumpsuits derude yes, Det er der, der lige, er det. Lige, det er der lige præcis Um, og det betyder også, at de, i 1981, der kommer den her, efter en ret stor mand, han er sådan, du ved, ens, en, tæt på 91 og vejer på den forkerte, altså, pen side af 120. Okay. Ret stor mand. Han kommer sgu ud udføre, Og det er simpelthen, fordi han får, øh, for job som inddriver for The Gambino Crime Family. Okay. Som er en af USA's den allerstørste mafiafamilier. Ja, ja, Æ, italiensk. Ikke nej, russisk, nej, men nej, stadigvæk. nej, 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 ja. Og jobbet, der, det er, ikke noget, man bliver, det er ikke noget, man bliver fed af. I hvert fald ikke på mindre, okay, man er... Okay, det er han blevet på en anden måde, Præcis. så fint nok. <laughs> men man kan godt, hvis man, øh, men du er virkelig nødt til at være nådesløs og voldsparat. Ja. Så, så det er han. Okay. Fordi han har sgu ikke som sådan et problem med, du ved, sådan at tæve en mand i pensionsalderen foran hans kone, hvis, hun, hvis det her par ikke har betalt husleje i et par måneder. Nå, men det er jeg heller ikke. Så det øh... Så glad for, at du ikke udlejer ejendommen. Jamen det er også, altså, det er, har de jo sagt ind i retten, jeg ikke må mere. <laughs> Så det job, det, det er ikke noget ejendomsadministrator job <laughs> den, til dig. Den passive indkomst, den er jo ligesom væk. <laughs> det kan man sige. Det bliver også bl meget aktiv indkomst, jeg skal ud af hen. ja, ja, ild, og hente. Ja, ud af pengene, ja, lige præcis. Men han øh, har sgu ikke noget problem med bare tæve folk, hvis, øh, hvis han skal ja. hive penge ud okay. af dem. Nå, faktisk så virker det lidt på materiale, som om han hygger sig ret meget med det her projekt med at tæve folk. Øh, og det der med, at han også lige øh, stikker ild til bygninger, fordi det bliver faktisk lidt af en speciale øh, okay. som håndlanger for den her, øh, her mafiafamilie. Uh, han bliver simpelthen sat til at, at, brænde for eksempel forretninger ned, hvis der er folk, der, der ikke lige betaler beskyttelsespenge. Okay, så kommer Tarzan lige og Så kommer Tarzan skulle en, lige og, en svinger en forbi. Tæt. Okay, yes. Præcis, og sætter en tændstik til. Siger, oj, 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 og så sted igen, yes. Du kan høre det, altså du kan simpelthen høre, at hans oj, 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 det runger, og lige pludselig så er så der sgu i kassen. Jeg, jeg skal... forestiller mig, at han kommer sådan ligesom spider ned igennem New York City, der ja. giver hængt op øh, i mellemtiden. Ja, ja. Han kommer det der. Det er ikke your friendly neighborhood Spiderman, Det okay. uh, hostile neighborhood assassin, der kom. og <laughs> det viser sig, at jobbet som, som hvad man siger, pyroman for, for Gambino-familien er et åbenbart ret nemt job. Ifølge Tarzan selv i hvert fald. <coughs> fordi det, der egentlig bare skal til, det er, at du laver en lille bitte smule ild. Og når man ligesom kan se, at det brænder, så bliver uh, tilkaldt. Og så går, gør de ligesom resten af arbejdet, fordi de pøser jo bare vand på ja. og smadrer forretningen fuldstændig for at få slukket lortet så man kan sige, målet er jo ikke mm. at brænde forretningen ned. Målet er at smadre interiøret. Ja, ja. Så hvis du bare kan sætte en tændstik til det, så kommer brandvæsenet og gør resten af arbejdet. og gør resten, jamen det er sgu da fint. Det nej. er fucking nemt. Og det er bare for at sige, altså hvis, hvis man skulle have et nemt job, bare være professionel pyroman i 80'ernes New York. Ja, ja. Det var ikke mange, det, altså, det, vidste jeg i hvert fald ikke, at det var det, var det man skulle gå efter. Nej, jo, altså det er åbenbart, det er umbart nemt jo. Altså det eneste krav det er, at du har gået til spider lige der til, hvor, hvor, man lærer at et bål. Det var sådan set, den, den eneste kvalifikation, du skal have. Du sparer bålmærk. Ja, så kan du godt. Ja, det, og han har jo ikke så meget andet, så ja. altså, han kan tæve folk også. Ja, men og det, hvis du kan tænde en kuglegrill cool uden grillstarter, så, øh, så, så, er du der. Jamen præcis, så er der altså, et godt job, og jeg tror også, de kører med god pensionsordning, og der er dental og alt muligt. Ja, ja der det er der frugtordning. Og... <laughs> det vil være så fedt, hvis det var sådan, det var, de, køring, altså de får årstiderne. <laughs> yeah. Fuck, det ville være nice. Nå, men det her job, det holder, øh, det holder selvfølgelig nogle år, men det, men det er ikke sådan, han er også nødt til at komme videre. Og det er simpelthen fordi, det viser sig, at når man brænder folks hus af og slår deres tænder ud for en, en meget kendt mafiafamilie, så, så bliver der sgu lagt mærke til det. Ja. Og det betyder, at uh, Tarsen, som gør det her sammen med en makker, han en dag får en, lad os sige, bræt opvågning. Nå. Fordi hans makker, han lige pludselig ligger i sin egen døråbning til, til sit hjem. Og han ligger også lidt ude på trappen. Og ligger måske også lidt, lidt ind i gangen, faktisk. Nå, for helvede, er han ja. Nej. Nå at altså, det ved jeg ikke hvis det, jeg, det, det jo bare har en meget meget lille fortrappe og en meget ja. lille gang Jo, han er skvattet, <laughs> og så er han så er han blevet til et pustespil i faldet åh oh, nej åh oh, ikke oh, så åh nej så godt. ja okay ja. ja he he played himself det er ikke så godt og det er ligesom om, at Tarzan lige så læser skriften på væggen, altså mest, du ved, han ja, sparker sig hjernemasse Ja, den der er skrevet i blod ja. henover, the chamber of secrets has been opened. <laughs> Præcis, og tænker, okay, det er måske mit cue til at fuck rimelig meget ja, ja, ja. ja, okay, fint. Fordi han kan godt mærke, at den er sgu ikke, den er sgu ikke god, så han øh, tager fat i sine kontakter og prøver at finde ud af, hvad, fanden, hvad skal jeg gøre, hvad er næste træk? Fornuftigt. Og der finder han ud af, at my, altså Miami, Florida, det er the place to be, altså... Det vælter en med nyrige russer, og mængden af hurtige penge er nok til, at en mand med hans kompetencer så rigeligt kan få sig en dejlig karriere. Okay. Der er brug for en mand som ham. Så han hiver tilplænen op, forlader New York, inden at der er nogen, der når at få fingrene i ham. Det, altså, det er meget uklart, om der rent faktisk er nogen, der er ude på at slå ihjel. Men viben er der. Okay. Og der vil jeg sige, nu er jeg ikke ekspert. Det er ikke så tit, at jeg har dødstrusler hængende over hovedet. Øhm, men bare det, du har viben, ja, ja. er måske et godt tegn. Ja, men du har aldrig leget hos mig, kan jeg høre. Nej, <laughs> <laughs> Jeg er glad for, at jeg sagde nej i hvert fald. Jeg synes også, at kontrakt det var sindssygt, at du havde skrevet med den tidligere lejers blod. Det synes ja, jeg ja. bare der stod også, The Chamber of Secrets has been open. Og nu kan du lege det. det er et pulterum. kollegeværelse. Ja, det ligger lige under toilettet. Ja, det, gør det. er meget Harry Potter-agtigt. Ja, ja, Der er sådan en slange fyldt med kokain. Okay, hæftigt. Nå, men øh, han, øh, han rykker til, til Florida, og de første år sydpå, det er... Jeg tror, han havde håbet på noget bedre, for det bliver sgu lidt et hosterliv. Fordi Tarzan, han opkøber, han lever som en opkøbt store mængder brugte møbler, okay. og så, så flipper han dem for profit. Altså, okay. han er som en couchflipper. Altså, en, en kirkens korsær. Nu. Det gør han, men, men, men også, altså det går okay, også ja. fordi han sælger det til meget høje priser. Okay. Og det, det accepterer folk åbenbart. Og samtidig med det, så bruger han ligesom al sin fritid på at, at komme i de her sådan lidt suspekte kredse, for simpelthen at opbygge sig et nyt netværk i den her underverden, også for at finde ud af, hvor er de rigtige penge? Hvor trykker skoen? Hvor kan jeg ligesom nå mm, ja. mig ind her? Men han er sådan en alt mulig mand. Egentlig. Det er han. Han er meget en opportunist okay. i den forstand. Han tager ligesom de opgaver, som kommer til ham. Og det, det, det er meget hans gameplan, også senere i det her. Okay. Og det er til en fest med nogle af de her nye bekendtskaber, at han ligesom falder ned i sit næste store job. Og i faktisk også en stor del af hans identitet fremadrettet. Fordi han er til åbning på en stripklub, som ejeren af den bygning, han har lavet sig ind i derhjemme. Selvfølgelig er han det. Ja. Det er fordi, hans udlejer, han er ikke sådan en, der klipper fingre af. Nå. han har lavet et lokaltal, de her sofaer, de, de her møblemanger. Den udlejer har så også den her stripklub. Og så bliver han inviteret til The Grand Opening. Men det er også, altså hvis han er typen, der sælger sofaer, ikke? Hvad er de to ting, de har på stripklubber? Det er stænger og sofaer. Hvor kører man de sofaer? Ja. Jeg ved ikke, hvor stængerne hen. Og brandvæsenet. Måske. <laughs> lige inden de kommer og smadrer huset Ja, præcis Ja, de stikker en stang ind igennem vinduerne først For at kunne glide ind ja. Det er en ting, de skal ja, ja. Det står i kontrakten Ja, jamen, det er det. Der, der skider de på tyngdekraften Det er lige meget <laughs> ja, præcis Nej, men det er, det er, en, det er en fantastisk fest mm. Og der vil jeg bare lige sige Altså, nu har jeg boet til leje rigtig meget Jeg er jo blevet ejer ja. af det her hus Men før det har jeg boet til leje Hele mit voksenliv Jeg har endnu ikke fået en invite Nej. Det er ikke sådan, at Perme ejendom i Randers, så de er lige bøde op. Jamen jeg er også, altså jeg bor jo til leje, jeg bor en lejlighed, så altså, jeg er heller ikke blevet inviteret til noget. Det synes jeg er for dårligt. Ja. Det er også, at jeg også sendt en dødstrussel for lige altså. <laughs> okay, hisset. Ja. Jamen nu sender jeg dem tilbage, nu er jeg selv blevet lejer, så ja. nu er jeg sådan, nah, nu, det er sådan en pingpong, vi har. <laughs> det er meget penge, ja. det er ikke, ikke så meget pong. <laughs> Nej, Og så der, kommer der en advokatskrivelse. Der, der er mange politianmeldelser tilbage. i <laughs> ja, den vej, det er en også. mærkelig form for pingpong. Nå, men han, han, står til den her fest, han hygger sig virkelig. Det, Nå, det dejligt. Det ja. giver sig selv, du er på en stripklub. Det, det, er sgu okay. Uh, dem den bliver så ødelagt lidt, på, på, samme måde som alle teenagefester i USA, i hvert fald på film. Nemlig ved, polisen, de kommer og raider lortet. Ej, kommer de lige og kokblokker, okay. Er, det, det er helt det. vildt? Kokblokker. Hey, opå, det, det gør de. Fordi de tager sgu også lige ejeren af den her stripklub med. Nå, det viser sig, at han er en crook. Nej. Jo, det Ham, der inviteret alle kriminelle. Ja, han, til, øh... til, sin stripklub, det viser sig. Han har ikke rent mel i posen. Nej. <laughs> Nej, sådan noget pis. Nej, det var bare kokain, der var i posen. <laughs> <laughs> og Ejeren her er også lidt en opportunist, det må jeg sige. Fordi på okay. vej ud af døren, der går han forbi Tarzan. Og det, han sådan lige siger, det er, hey, du der, hvis du køber den her klub, så kan du tjene virkelig mange penge. Okay. Og det er bare, det er bare ret sygt. Du er blevet arresteret af politiet, du er i honjan, du er på vej yes. ud, og så tænker du, jeg kører lidt koldt en på vej ud. Nu, øh, vil du lave en god investering? Du kan købe Novo Nordisk aktier, eller du kan ja. købe en afdanket stripklub. Jamen, den er jo den er nymalet, oh, alt er oh, fedt, oh, ikke? Det er jo, selvfølgelig. Men jeg tænker bare, at det, det er ret vildt at køre et kandesal, et, et mens du bliver fa altså fanget af politiet. Ja. Nu, altså, siger du, nu siger du også, at ejeren, han er også opportunist. Det tror jeg, man skal være for at have en stripklub. Jeg tror ikke, der er sådan nogen det var faktisk mit long game. Det var, jeg, jeg har altid gerne vil have en strip. Jeg tror, det er meget sådan noget, man dumper ned i. Hov, så havde jeg en stripklub. Altså. Ja, og så igen, altså, det er jo en vare, der sælger lidt sig selv, kan man sige. Altså, det er den ældste vare i, klub, altså, i butikken. Jo, jo. Patter. Altså, hvem fanden jo, kan jo, ikke... Jo, bare fordi varer er gamle, og man har solgt det i lang tid, så betyder det ikke, at vi skal mere. Nej, nej, det er selvfølgelig rigtigt. Nej, nej, nej. nej. Altså, det, men ja, det, det, er jo 80'erne. Det vi besluttede også for, at slaveriet var en dårlig idé, ikke? <laughs> det, det er selvfølgelig rigtigt. Nå, men jeg tænker også bare, altså, hvis man selv forsøger at sælge den stripklub, man lige er blevet arresteret i på vej ud af døren, det ja. lugter lidt, at man enten har brug for penge til en god advokat, eller man ved, at man skal lang tid i fængsel. Ja, det er lidt krejleragtigt. Eller ja. begge dele. Eller, jeg tror, det er en kombi. jeg tror, det er en kombi. Han ved godt, han ved godt det at det bliver træls over ja. en længere periode. Why not herved. both? Ja. ja. Tarzan ender med at købe den her stripklub. Okay. Og jeg tror, han får et godt afslag på prisen. Ja, det, det, må man håbe. Ja, og han ender simpelthen med at omdøbe den, så den får navnet Porkies. Og det er fordi, han opkalder den efter filmen Porky's. Ja, så vil jeg skulle sige, der en sådan en, en, en sex-comedy. Det er som, nemlig som en sex-comedy, der har en ret legendarisk glory-hole-scene yeah. fra, fra 1981. Og den blev faktisk optaget i bygningen, der nu er stripklub. Nå, så det er den samme bygning? Det er samme, det er samme hus. Okay. Og det er ret grineren, fordi hvis du ser traileren til Porky's-filmen, så er der sådan... så, så Siger de i traileren, at vi kan kun vise huset udefra, for det der foregår derinde, det er noget værd gris. Okay. Så han spiller totalt meget op på den. Okay. Og siger, det ja. er det, fordi der, du kan få det hele herinde. Men han ender med at købe det, og, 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 og bygger den her stripklub op omkring det her image, som at du, nu kan du faktisk gå ind og få Porky's filmen. The real experience. Okay, okay. yes. Altså, det var det, som det der Glasgow firma, med ja, Willy Wonka's altså... Det var det, de skulle have gjort. Ja, yeah. det hed kun Willys, fordi de havde ikke rettighederne til Wonka. Så de, uh... er det rigtigt? Yeah. <laughs> ja. den er, den er trist. Den er fucking trist. Willys Lejland. Yeah. Ja. Det, er det de, de, de sted, jeg ikke skal hen. Willies yeah, Willys, Willys, Willys Fantasy jeg Land. Jeg tror faktisk, det hedder Will Willys Wonderland, for at det ikke skal være løgn. Nej, jeg, jeg, skal ikke. Jeg skal ikke fucking Willys Wonderland. Al og det kan jeg ikke jeg for. Præcis. Jamen, det tror jeg ikke, der er nogen, der skal. Men han har en tendens til at spike drinks drink sammen, Willy. Så der er et par <laughs> stykker, der ryger i Wonderland alligevel. Nå, men øh, den her klub, den bliver en motherfucking succes. Mm. Øh, først og fremmest, fordi han selv var det er nøgne sprut og narko, og det er ret svært at fuck det. Ja, ja. Den kombo op, i hvert fald i Miami i 80'erne. Det rock and roll, han sælger, ikke? Ja, ja men, i Miami i 80'erne, hvis ikke du kan sælge narko, og nøgndamer, ja. så er du fucking dårlig. Ja, ja. Altså, du er du rigtig dårlig. Det er jo ikke ligesom at sælge sand i Sahara, det er mere ligesom at sælge is i vulkaner, ikke? Hvor det <laughs> sådan her med, oh, der er noget, du har brug for. <laughs> Præcis. Sælge koldt vand i en sauna. Den ja. er ikke, det, det er til. Men faktisk så er der, hvor det, er sådan, det er virkelig... Altså, det er virkelig bonger, at han virkelig får sin succes. Det er fordi, Tarzan dem, han ansætter i den her stripklub, de tager mm. deres fucking arbejde alvorligt. Fedt. De ansætter nemlig ikke bare damer med store attributter, som de så kan svinge for penge. Nej, nej, nej. De ansætter professionelle dansere, som har styr på deres god damn moves. Nå, fedt, og det er åbenbart ikke... Øh, det giver ikke sig selv. Altså, der har man mange andre steder. Der kører man bare med, hold kæft, og ser du bare ud, som om, at folk gerne vil se dig tage tøjet af for penge. Ja. Det de gør, det er, at de ansætter faktisk også nogen, der kan give et show. Nå, okay. Jamen, det har også altid været sådan, det, det jeg havde med, med strip, det var, at det var ikke, altså... Så, det? så, så står de der, og er sådan, du kan jo ikke. Du kan, du... Du kan jo ikke danse, jo. Ej. Jo, jo, jo. Kan, væk med de patter. Jeg ikke... Nej, du kan danse pænt, og så kan du komme tilbage. Jeg skal, jeg skal bede dig om en fokstrot. Ja. <laughs> Kan du ikke engang gå i mølle? Ja, siger, hvad fanden er det? Jeg har hørt dig til dansk lanché, og vi har øvet os på alt muligt. Og så starter du bare med at tage af. Hvad fanden er det her? Det er super upassende. Nu skal vi gå i hamkrog. Det skal Ja. Nå, men ud over det, så har de også, altså, de kører også med at have en DJ på stedet, som så spiller noget musik, der rent faktisk matches til det, der fucking foregår på scenen. No. Og det er åbenbart heller ikke udbredt på det her tidspunkt. Og det, hvilket jeg synes, er, virker super mærkeligt, men det, no. men det er fedt nok. Også bare fordi det ser nolde ud, at den kvinde, hun står og hopper og grinder en, en, brandstang, hvis ikke der er musik. Altså, ja. så, ser, det, så ser det faktisk nolde ja. ud. Ja. Også fordi, så kan vi høre sådan der. <går> <går> den der. den <stang>. der <går> stang. Stang, mod, stang mod G-streng. Ja. ja. den er ikke god. <går> stang mod sådan en hud. Ja. ja. Ej, fy for helvede. Den der. Ja. Uh, den er ikke god. Der er helt stille i lokalet, det er det her, du kan høre. You like that, baby? <går> Nej! På som sukker on me, honey. <laughs> du får ikke min 1 en, en dollar sæller. det er helt sikkert. Hold op med det der. Ja, det er lidt klammer. Nå, men... Øhm, Hvis man vil genskabe effekten, så er det jo et våde finger på glas. Ja. ja, eller du skal høre en stripper. Ja, ja. En af de to, ja. Så hvis du har tænkt dig, at du skal lave noget strip, men kun på lyd, så er det her klart den ja, billigste løsning. Jeg, jeg smed jo faktisk alt tøjet og strippet op af <laughs> en stang. <laughs> op af en stang, ja. Ja, vi var lige nede hen en stang. Nå, men øh, det er faktisk, altså, det her det er, jo, det, det er jo to oplagte, der gør, der gør den her stripklub fantastisk. Men, men de går også de skridtet videre, når no på den sandet. Okay. Fordi dels så kører de en ret vild vip section, hvor man selvfølgelig kan få det hele hvis man har penge nok. Okay. Altså, det, det er med Happy helt og hele Åh, oh, okay, yes, okay. Men så er der lige det ekstra lag, som Porkis har, som ingen andre i byen har. Nemlig, at uh, Tarzans klubmanager, en yeah. fyr der hedder Tony Galeota også kendt som Fat Tony, hvilket jeg synes er grineren, det, fordi... Det, det, er, det er samme som ham i Simpsons. Ja, og det er jo, der er jo ikke... Det hedder de jo alt. Altså, det er sådan, sig lige, du mafia, uden at sige, du mafia, ikke? Ja, ja. Men øh, han er sgu lidt en Opfinder, udover at han også er en sådan bouncer-type og en daglig leder. Nå, nå, finder han. Fordi han indfører et helt særligt nummer, du kun kan få på Porkis. hvor han simpelthen har købt en øh, fjernstyret bil og en stor, fed dildo. Okay, jeg skulle lige til at sige nu, du ved, man kunne få happy endings, og så siger du, og den topper lige så sådan, det vil jeg meget gerne vide, hvordan de topper rent servicemæssigt. Men, men, du har ikke tænkt på det næste, det var fjernstyret bil. Men det vil jeg så sige, det har de formået. Ja. Men du, så, du kan få, så har en fjernstyret bil med en dildo på, og så kan kunderne simpelthen få lov til at bolde de ansatte. En dildo torpedo der, torpedo, der var altså frem og Torpedo. Ja, Torpedo, ja. Og så kan du simpelthen få lov til at bolde de her piger med den fjernstyrede bil for penge. What? Ja, altså, jeg ved, at hvis den ville vælge med det samme... Kan, øh, jeg må sige, at den bliver jo fronttung af helvede til. Ja. Jeg, jeg ved ikke, hvordan jeg har bygget ja, det. Altså, det, er sådan, det, det, det ja. billede, jeg får, det er sådan noget Robot Wars-agtig... Det er sådan noget jousting. The, the Dildonator. <laughs> der er på to, to, to <laughs> dildopåspændte fjernstyrede biler, der kører imod hinanden. <laughs> og så space de hinanden. Og det skal du jo prøve at google, hvad space docking er. Ja, uh, en, en, form for, en form for seksuel uh, riderturnering. <laughs> svær sværfægtning. Og, og, den, der vinder, vinder damens gunst og får lov til at bolle Ja. ja. Okay, Ej, det, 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 lyder, det lyder rimelig... Øh, det er hæftigt nok, ja. og det er en goddamn succes. Altså, det bliver beskrevet sådan, at de inden for den første måned, omsatte de for 50.000 dollars. Oh, men det kan jeg godt forstå. De har <laughs> også en vare, som folk ikke vidste, de gerne ville have. <laughs> ja, jeg vidste ikke, at jeg gerne ville have det, men jeg vil sygt gerne have det. Ja, altså, jeg har jo hørt om i København, eller i København, du kan få det mange steder, du kan få en fragtfadøl. Ja, ja. Men det her, det er lige skridtet videre. Altså, du så får ikke engang nogen fadøl, men på en eller anden måde vil jeg have det her. Ja, ja. Også bare fordi, at, altså, så kommer hun ikke til at pisse ned i Det er det, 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 der nogle gange kan, du, du, kan risikere, at den ikke er god. At der, ja. Hvis der er nogen, der lægger, hvis der er nogen, der har, du ved... <lødder> hvis, hvis striberen lider af inkontinens eller et eller andet, så får du altså lidt ekstra ja, ja. spejs ned det skal du ikke have. Nej, ja, nej, så får du lidt ekstra, så... Ja, ja. Så behøver du ikke at fylde glasset helt op. Ekstra skum, som man siger. Ja, nej, tak. Men, men det her, det bliver altså en bravende succes. Okay. og det var det, jeg sagde, at de tager deres arbejde fucking alvorligt. Jamen, det må, det må jeg sige. Jeg kan ja. ikke forestille mig... Altså, jeg, jeg, det må være et magisk øjeblik, at han er kommet ind på arbejdet. Prøv at se på hvad jeg har lavet. Ja. Jeg forestiller mig, at det her det bliver en bravende succes. Så han bare taget den op af en ikea -pose. Her er den. Det, der skal redde klubbens økonomi. Jeg har tænkt hele aften. <laughs> det var det bedste, jeg kunne komme op med. Ja, okay. Vildt nok. Ja, det, det er, det er sgu ret fedt. Men den her klub er sgu ikke helt uden problemer. Fordi igen, nøgne damer, sprut, narko, dildo-påspændte, fjernstyret biler. Det har en tendens til at tiltrække nogle ret vilde typer. Uh, ja, det... det, det, det <laughs> Især det sidste. <laughs> ja, altså, det, det er meget specifikt klientel. Mig... Ja, det, det, er, det er det lidt. Det er ikke skolelærer, det kan jeg lige så godt mm. sige. Det er ikke sådan, at uh, folkeskoleforhandlingerne de foregik på Nej. porges. Desværre. <laughs> Ikke, det, endnu da. ikke endnu, Ikke nu. Det betyder så også, at ting som uh, slagsmål og uh, mor. Uh, det er faktisk ikke sådan vildt sjældent, at det foregår hverken derinde eller udenfor. Okay, Porkis. det fatter jeg så altså til gengæld overhovedet ikke. Hvad, hvad mener du? Altså, hvis du går ind på Porkis, ja. ikke? du går ind, du vil gerne have en god aften, du ser, at der er nogen, der har gang i den fjernstyret, den fjernstyrede bil med dildo på. Okay, hvor, og, det er der deler, ud. Den kører hvor, bare rundt. Hvordan kommer du så nogen sin der til, hvor du kommer i slagsmål og slår nogen ihjel? Fordi jeg vil bare være altså, kun fokuseret på den. Det kan selvfølgelig være, at der er nogen, der tabte tabt i Robot Wars. <laughs> altså, jeg ved det ikke. Okay, jeg kan prøve at illustrere det med et eksempel. Kan du huske, dengang du var 8-9 år gammel, og I kun havde én computer? Ja. Og dig og din bror, I skulle skiftes? Yes. Præcis. Åh, oh, ja, det er selvfølgelig godt. Nu er det min tur til at køre <laughs> Ja, okay, fint nok. Ja. Og inden du ser dig om, så er der en, der bliver shanket. Jamen, jeg trækker det tilbage, jeg kan godt se, hvordan Fuck, det det Fuck, den er gælder. hård at dø på. Det sidste, du tænker, det er, at jeg skulle nok bare give ham remoten. Det var... Arh, det, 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 de gør, det er, åh... Oh. så tager min egen fjernstyret bil, til så spænder en kniv på, så kører jeg over, og så stabber jeg ham. Ej, det må være en skrækkelig måde at gå ud på. Ja. Altså, for helvede. Nej, det er min tur. Nej, det er min tur, inden du ser dig om så Men jeg har heller ikke tænkt over sådan, altså det er jo øh, på en eller anden måde, det, altså jeg kan godt se, det er jo, det er et act, det er jo, det, det er fedt, det er fit, det, er, det er, altså man vil jo gerne se det, ja. men det er jo ikke en skid sexet jo. <laughs> nej, nej, det er mest griner. Fordi altså, nej. fjernstyret biler, de siger, <skriner> Det der, det kunne være to lyde. Det er fjernstyret biler, eller øh, bordet nede ved tandlægen. Ja. ja. Og det er ikke en sexet <laughs> lyde noget. No, Nogle af dem faktisk. Myg, der kører i tomgang. <laughs> Nå, men det betyder altså, at altså, der, der er, ret, tit optræk til ballade. Folk, ja. de kommer også op og slås om, hvem man oh, no. skal have striberen, for eksempel. Ja. Altså, så er der en eller anden, der kan nogle special moves. Okay. Altså, hvis du trykker ned firkant, firkant, og så den der R2, ja. så øh, laver hun dobbelt backflip og sætter sig på din kark. Okay. Og det, det, det kan man godt komme over og skændes over. Nå, no, yeah. der skal okay, lov til at prøve det først, ikke? Og det betyder jo simpelthen, at øh, ja, det er ikke... Øh, Arh, øh, men jeg, vil uvan... det i, men jeg forstår 100% godt, der kan ende en med at være slagsmål og mor og sådan noget. Præcis. Ja. Men heldigvis for, øh, for Tarzan, så har han altså også ansat de originale crime scene cleaners. Der er i hvert fald altså, en episode, jeg faldt over, hvor at der er en kammerat, der simpelthen bliver skudt lige uden for klubben. Og efter fire minutter, så kan man ikke se, at der er nogen, der er blevet skudt. No. Fordi de rydder simpelthen, at de fjerner lige blod helt rundt. Okay. Det er ligesom i Disneyland, hvis nogen falder om ud øh, efter at have været i en... Så, er de også... Altså. Så nogle af de her tilfangetagende dværge, de har ude bagved, der ja. kommer ja. hen. Umba, lumba. så bare op i op into <laughs> Ind til Willy. <laughs> <Ja>. <laughs> Ind og smag på hans Wonderland. Ja. Nå, men, men det, jeg synes det bare, er jo en ting i Disneyland, hvis for eksempel folk de besvimer efter at have været på en, en rusjebane, så ja. kommer der jo nogen og fjerner dem, for det skal man ikke se i Disneyland. Mm. Altså, det er de uhyggelige det uhyggelige. Det er som om de smider dem i containeren. De kan tage dem ud i stedet, så får de noget vand. Og ja. sådan noget, ikke? Det ja. ved jeg ikke om, det tror jeg ikke, de gør her. Der kunne de godt bare ryge i containeren. Okay. Men det er bare alligevel sindssygt. Bare sådan få minutter efter, så kan man ikke se, at der er nogen, der er blevet skudt. Nej, det er ret det er Men det er ret jo ret fordi, at igen, Tarzan har sådan et koncept omkring, det lyder mærkeligt. Når, når man, jeg tænkte over det, da jeg skrev manus, det der med, at hvis jeg ikke har sagt hans navn i måske et par minutter, ja. og så siger det igen, så kommer man til at tænke, hvor okay, kæft, hvad han hedder Tarzan. Er rigtig men der. Ja, rigtig menneskesøn, der. Ja. Nej, men, men Tarzan, han har jo sådan en, en tanke om, at det skal være en god oplevelse. Mm. Og folk gider ikke at se på folk der er blevet stukket med kniv. Nej nej. De vil se folk der kører dildo ind i andre. Ja ja. Det det. I, i hverandre, som han siger. Han er en classy <laughs> guy. Det, noget, <laughs> ja. Ja. Dildo, det er noget vi giver til hverandre. Still, det er noget vi giver til hverandre. Ja, fint nok. ja. Så, øh, så han går meget op i, så man for fjernet og ud af alt det lort der er. Ikke? Og den her klub bliver jo så naturligt også et ud udsted for ret mange skumle typer. Og det lader faktisk at passe Tarzan fucking godt. Ja. Dels fordi han tjener sygt mange penge på dem, men også fordi det der netværk, han brugte de første par år på at skabe, det er jo ligesom flyttet ind til ham. Ja, ja. Jamen, det giver mening. Ja. Og det betyder, at han også igennem de her kontakter ligesom bliver, bliver kendt som manden, der kan skaffe det meste og, og kan sætte dig i forbindelse med de fleste. Mm. Ja. Okay. Det er så også her, han møder vores anden hovedperson, Juan Almeida. Og uh, Juan Almeida er en, en, altså lidt ligesom at Florida er, uh, hvad man siger, USA i en magitærning. Ja. Så er Juan Almeda, Florida i en magitærning. Okay. Altså solbrun, slikhåret, hurtigknæpper type. Og her i sådan slut 80'erne, start 90'erne, der er han the guy, man går til, hvis man skal bruge en eller anden form for eksotisk køretøj. Gerne uden tag. Okay, så kan prøve Og både, det løs. Yes. jetski, alting. Han kan skaffe alt. Vi snakker Ferrari. Er. U, U både uden tag. Og, ja. Præcis. Ja, ja. Det er, det et svært tal. Men ja. det kan lykkes. Vi snakker Ferrari, Mercedes, Maserati, superbiler, som ikke engang er officielt er kommet i salg endnu. Altså, okay. han beskriver flere gange, hvordan han får biler ind, som altså, først officielt kan købes et halvt år efter. Okay, vildt men, nok. men det er så fordi, det han gør, det er, han ligesom, på et tidspunkt, der skal han skaffe nogle Mercedes uh, SL-biler, altså nogle, ja. mm. Og der flyver han til Schweiz, og så siger han, jeg, øh, hvornår er det, I kan sælge, sende, dem til mig? Det kan vi om tre måneder. Hvor mange har I? Vi har 16. Jamen, så tager jeg dem alle sammen, hvis jeg kan få dem nu. Okay, jamen fint nok. Jamen, så tager han dem alle sammen. Og, og, det er bare det, han kan, fordi han ved, at han kan afsætte det. Øhm, så det er, det er meget biler, eksotiske <coughs> biler, men også speedbåde. Fordi man kan sige, Miami er ja, territorie. Det er, ja, det er speedbådland. Præcis. Ja. Og der, egentlig er der ikke nogen grænse. Altså, hvis man spørger, ja, om Juan, ja. Altså, hvis, man spørger Juan, om han kan skaffe det, så, så, er det bare et spørgsmål om pris i bund og grund. Og de her to mænd, Juan og Tarzan, de møder hinanden øh, netop igennem det her med speedbåde. Okay. Og det er fordi en af Tarzans øh, forbindelser, det er en kammerat, der hedder Vanilla Ice. Altså Rabon? <laughs> ja. Han er Ice Ice Baby. <laughs> ja. Fordi han er fast til på Porkis. Jeg ved ikke, om han står, du ved, okay. og, og man kører fjernstyret i bil. Okay. Og man bare har tænkt, det er for grineren det her, det skal jeg lige. Okay, Ice Ice Baby. Ja, præcis. Fint nok. Ja, så øh, Ice, han er fast i selv på Porkis, og en dag der kommer han simpelthen ind. Selvfølgelig er han det. Ja, præcis. Jamen, jeg, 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 hvorfor blev du overrasket? Jeg, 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 sidder og tænker på, hvem er, hvem er dildo på fjernstyret bil-typen? Ja. Vanilla Ice. Og da du så sagde, at det er Vanilla Ice, så er det ja, det giver mening. Ja, selvfølgelig er det fucking Vanilla det giver, Ice. Det giver, mening. Ja. <laughs> Men øh, Ice, han kommer lige ind en dag ja. med fede sko på, ind på Porkis og falder i snak med Tarzan, og så beklager han sig over, at hans uh, speedbåd er simpelthen gået i stykker. oh, nej. Ice har simpelthen smadret sin speedbåd. Oh no, Not Det er nice. også et meget vanilla ice problem. Ja. Yeah. oh, nej, jeg har kørt min speedbåd for hårdt. Ja, yeah, yeah. ja. Tarzan, han er jo altså, er en servicemand. Så han tilbyder selvfølgelig, uden at vide, hvordan fanden man skal fikse det, at det kan, det kan han sgu overordne. Nå, no, no. Prøv at høre. Ice på. Jeg styr på det. Yes, yes. Så han øhm, prøver at finde ud af, hvor fanden får man fikset sin speedbåd. Og så får han simpelthen fat i, i Almeda. Og da de her to mænd, de møder hinanden, så er det ligesom Davinci's... Vetrovianske ja, mand. Ja, præcis. Altså, de fuldender hinanden. Fordi, altså, de er lige vanvittige. De er lige grundlæggende hungrende efter penge og prestige. Mm. Og de kan vildt godt lide at være ekstrem og gå til kanten. Og elsker at stå i sådan en stor hul- og ring. Og, og, <laughs> og dreje rundt om hinanden. <laughs> lige præcis. Og jeg ved ikke, jeg ved ikke om de tager narko sammen også. Men, men det er arde, meget... Arde. Den ene han sælger topløse biler i, i Miami Og den anden sælger topløse damer ja, i Miami ja, Hvor det var sådan Selvfølgelig tager de fucking narko sammen Altså den er, har virkelig en indtægtsstrøm I sin virksomhed der hedder Altså fjernstødbil med dildo Ja, det, ja. Altså, den, Hvis ikke du tager narko Hvis ikke det er mere fra, Så ved jeg ikke hvad det er Altså den ene han har hurtigt knæppet sko på Den anden han er En der knæpper hurtigt <laughs> altså. Med sko på så, så, Ja med sko på <laughs> Så selvfølgelig tager de narko sammen. Altså det, det er ondt at spekulere i hvorvidt de ikke gør <laughs> det er også bare fordi I tager sådan senere har udtalen at when it all comes down you must admit cocaine is very very cool <laughs> okay færre nok det er også bare det, ting. Der må være blevet hammer nogle næsebejere, altså en gang imellem. Ja. Så der ryger lidt håndværk og så. Ja, der er altså kommet lidt grus inden bordet. Ja, de kører lidt kolumbiansk hvidhjul fra tid til hen. Det tror jeg sgu, de gør. Ja, ja, der, der er, ekstra flormælis på, <laughs> det er, de æbleskiver. Det tror jeg, at der er ikke engang nogen æbleskiver. <laughs> Præcis. Nå, men den her lille vendetjeneste til Vanilla Ice, den ender simpelthen med at blive starten på et meget langt og meget intenst venskab. Det, er uden at sige for meget. Og selvfølgelig også et, et ret stort forretningsfællesskab. Mm -hmm. Fordi overraskende nok, så kan de her to mænd hjælpe hinanden virkelig meget. Fordi den ene har ligesom en masse forbindelser. Tarzan, han kender folk i hele Miami, ja. der har brug for alle mulige former for ydelser. Og så har Juan Almeida selvfølgelig også bare en kæmpe forretning. Og ja. det er både den, hvad kan man sige, han, har, han er lidt mere legit, end Tarzan er, fordi Tarzan laver sygt meget, som er noget gris. Ja. Og det gør Juan også, men han har jo ligesom en, han har ikke en lyssky forretning. Altså Nej. han sælger dyrebiler, hvorimod, hvorimod Tarzan, han sælger nøgnedamer. Ja, ja. Så, så han er bare, altså, Tarzan er bare mere skummel ja, ja. i udgangspunktet. Men, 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 de, de, de komplementerer hinanden ret godt. Øhm, men det vilde er, at det er faktisk Juan, der har de vildeste kunder. Fordi jo, jo, altså, Tarzan han kan godt sådan akkommandere nogle mm. lokale gangbangers og nogle, nogle, typer, der laver noget, mm. noget ulovligheder. Men Juan, han har også en række kunder, der kommer lidt længere nede sydfra. Nå. Og de er ret interesserede i sådan nogle hurt fra Ja, præcis. Ej, det er nogle folk, som rigtig godt kunne tænke sig at købe nogle virkelig hurtiggående speedbåde. Fordi de godt kan lide, de har sådan en flyttefirma, øh, hvor de flytter sådan store... Nå, hvide, det Danske. Ja, sådan okay. store hvide Lego-klodser, yes. uden de der fordybninger i bunden. Som pakker, de er, de sygt meget pakket ind i silofan, ja. Sygt meget kartoffelmel, der skal leveres. Præcis. Ja, ja. Og det er sjovt, fordi når man flytter rundt på sådan store hvide brækker, så er det åbenbart meget vigtigt, at du har en meget hurtiggående både til at gøre det i. Og de her mennesker, de kommer til Juan og siger, prøv at høre, øh, vi vil gerne købe de hurtigste både, du har. Og Juan, han er, jo, han er smart, fordi han tænker, jo, det kan jeg godt tjene penge på. Jeg kan bare sælge dem bådene. Ja. Jeg kan også lave en lidt federe løsning. Så han tilbyder dem en custom løsning, hvor han tager de hurtigste både på markedet, mm -hmm. sætter lige motoren af, så får han lige puttet en turbo på de motorer og putter dem tilbage på båden. Okay, så han piller skiverne på, øh, på, på en... Han fjerner begrænseren. Okay, yes. På, på, de, på de hurtigste lovlige speedbåde på markedet. Okay, sindsy. Det er raketter på vand. Altså det er fucking vildt det her. <laughs> og det betyder også det er at eh torpedoen giver tempo. Det, det er det. Det er det virkelig. Og det, altså det betyder at de både kan sejle hurtigere, men også at de kører mere stealth, fordi han kan også eh øh, altså den her behandling gør også at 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 de larmer en lidt smule mindre. Nå. Og det synes de er altså ret fedt, de her Okay, det, det synes jeg sindssygt. du kan sejle hurtigere og larme mindre, altså det er sådan hvis folk de lige blinker sådan bare sejler forbi. Ja ja, ja præcis. Okay. Og, og, det passer altså rigtig godt til de her gutter. Også fordi de kan også sejle hurtigere end for eksempel, altså nu nævner jeg bare et totalt tilfældigt eksempel, for, øh, politiet for eksempel. Okay. Ja, det, jeg ved ikke hvorfor det kunne være interessant, men, men ikke desto mindre. Ja. Så, øh, så, så, sælger Juan simpelthen altså ret mange af de her speedbåde til, øh, til de her gutter sydfra. De her mennesker er jo også utrolig glade for de her luksusbiler. Ja. Og de skal altid leveres i sådan Columbia for eksempel. Nå, ja, okay. Ja, øh, og det, jeg, har jeg, jeg synes, det var lidt mærkeligt, at læse læste det, fordi for eksempel så køber de jeg tror de køber 12 med så samtidig. Og jeg tænker, hvor fanden har de alle de penge fra? Altså, jamen, det ved jeg ikke. Jeg, jeg tror de har arvet eller et eller andet. Ja, det, det er nok det, ikke? Det har nok startet en lavet en startup virksomhed og sådan videre og med øh, IT. Fået ja, de ramte boblen på det rigtige tidspunkt Præcis. og så købte nogle de nogle Det fik offentligt som kunde. Ja, så, så, købte, ved, så købte de aktier. Ja. Øh, i, i noget der hed øh, noget der hed Apple på det tidspunkt og ah, de tænkte at det bliver ikke så stort. Vi tænker det er en frugthandel eller sådan noget. Ja, og, og så øh, jamen, så viste det sig, at det det ville folk skulle gerne have. Det og det de viste sig, at det det var fucking godt. Det mm. var virkelig, det var god bigs. Nå, men øh, det betyder altså at de her gutter, de bliver ret fast inventar i Juan's forretning, det er, som man hedder Ford Apache. Okay. okay. Og hvor de, hvor de tit køber ind, altså kommer og køber de nyeste Ferrarier, Lamborghinier, hvad fanden hvad han ellers har på lager. Det er sådan en form for firmagaver. De er ret glade for at give det til deres samarbejdspartner nede sydpå. Altså, men det, det igen, det, jeg tror sgu, det går godt. Okay, men jeg kan godt høre den der julegaveordning, vi har på mit arbejde. Den, det er lidt lort. Ja, altså jeg får en flaske vin, og så får jeg lov til at vælge et eller andet på sådan en side. Og det er fint, altså jeg har da fået en airfryer. Gavefabrikken. Ja. Det er da super fint. Hvis jeg kunne få en maserati, så, <laughs> så er det da lidt federe. Lige præcis. <laughs> Nå, men... Øhm når de her gutter, de skal flytte rundt på noget i Miami, eller har brug ja. for et sted for lige at opbevare de her Lego-klodser, de har, de har med, eller den her, jeg tror, det er sådan en beauty krydderblanding, de, de sælger. Åh, oh, okay, øhm, yes. Men der, der, bliver Tarzan også lige kaldt ind til at assistere lidt, fordi han kender lige nogen, der har et, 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 et du ved, det kan være et lager for eksempel, mm, æ, ja. som, som er brændsikret, eller der kommer i hvert fald ikke nogen forbi. Nej, okay. Sådan noget. Og det betyder, at business, det er, det er sgu godt. Det, det kører ret godt. De tjener ret godt med penge, de har to på det her lille samarbejde, de har køret, Men det bliver sgu endnu mere booming. Mere specifikt efter den 25. december 1991. Ja. Fordi det er dagen, hvor Sovjetunionen endeligt bryder sammen. Hvor hammer, sejl og planøkonomi bliver pakket ned i sådan en lille fin æske, så bliver den dumpet ned i bunden af en eller anden form for mineskak. Yes. Og så går russerne for en gang skyld endeligt op med totalitære styre. Og indsætter nogle gode, demokratiske øh, folk. Øh, høflige mennesker. Nogle, man kan stole på. Ja, med nogle ordentlige værdier. Præcis. Ja. Præcis. Og det her, det bliver starten på fucking kaos i Rusland. Fordi ja. den her tvangsprivatisering gør rigtig meget, at det bliver sådan en rivegilde, hvor dem, der ligesom render til sig hurtigt ja. og sparker folk, træder folk under fod, der prøver, eller skyder dem eller dræber ja. dem, de kommer af. Det har vi også, det, det snakker vi om i vores Boris Jelsing-afsnit, hvordan det hele den her proces er, den er en, en stor katastrofe, og Boris Jelsing, han begynder at drikke. Det er jo klart. Jo, men altså, fordi han altså, har sluppet rettet på den her store, fede, i øh, fjernstyret bil med en stor dildo på hende, ja, ja. Med en ja, hammer foran. Det for ved hende. man må ikke køre spritkørsel lige. I det, ved han, den. ja. præcis. Men i det her kaos, der opstår der også en ret magisk mulighed. Især hvis man, du ved, kan rave nogle, nogle statslige midler til sig, eller hvis man kan udnytte, at der lige pludselig er en masse fabrikker, mm. som før havde en stor kunde, og nu har ikke nogen store kunder. Ja, okay. Og det betyder, hvis man nu er en forretningsmand med masser af afsætning på sine varer, og har kontakter til folk i det tidligere sovjet, så er der jo anledning til en juleaften her. Så Juan han begynder sammen med Tarzan for alvor at kigge på, hvad der kan lade sig gøre og få ud af Rusland for at sælge det i USA okay. til profit. Og jeg ved, har du set den film, der hedder Lord of War? Øh, men the Cage. Men the cage er for 100 år siden, ja. Fordi det er lidt det samme her. Det han jo gør, han rejser jo også til Rusland lige efter ja. sammenbrudet for at opkøbe deres våbenlager. Og det er det samme her, bortset fra, at øh, det er ikke kampvogne, de køber. Det er knaller Altså knaller Motorcykler. Ja, okay, Pug Maxi og ja, Harley Davidson. Nej, det er mere og... h fire gear Okay. Altså, så det, det er små motorcykler. Fordi kaster sig, altså de par kaster deres kærlighed over en fabrik uden for Moskva, der producerer motorcykler. Og det er, fordi de finder ud af, at det er virkelig billigt. Ja. Og de kan købe ret mange ting hjem, ret mange reservedele, og kan sælge dem for god profit. Og det betyder, at de allerede i foråret, altså få måneder efter sammenbruddet, i foråret 1992, der tager de simpelthen til Rusland, for at se, om de kan få en god deal. Og nærmest lige så snart, som de rammer russisk jord, så går det op for dem, at der er fucking mange penge at hente her. Fordi de har jo levet under et, et mm. økonomisk styre i årtier. Ja, ja. De aner ikke en kæft om, hvad ting koster. Nej, nej. Og de har nogle ting, som er rigtig værdifulde uden for Rusland, men som i Rusland ikke har nogen værdi. Og det bliver meget sådan tydeligt. Man kan også sige sådan, at de efter Sovjetunionen fald, hvad fanden vil du bruge en motorcykel til? Du kan ikke få benzin til den. Der er mange ting, du ikke kan. Jamen, præcis. Hele landets økonomi er kollapset. Din egen økonomi er også rådet i svinget, fordi du havde ikke en før. Og, og nu skal du til at bygge en. Og, ja. og alt, hvad du kan gøre for at holde en fabrik i gang. Ja, er kærkom. Det ja. er selvfølgelig rigtigt. Og så kan du ikke stå der, og så kan du være sådan, åh, oh, win-win-win. Ja, Jeg er stadig sulten. Ja. Men øh, ja, det er lige meget, at faren skal køre motorcykel. Ja. Nå, men for og, altså det, det, er meget tydeligt, at, at, at der er altså nogle, nogle, penge at hente, fordi de skal finde frem til den her motorcykelfabrik, de har sådan fået en cirka adresse, men der er sgu ikke noget på Google Maps. Oh, så de beslutter sig for, om de vil prøve at se, om de kan lege en helikopter. Fordi så kan de skal ligesom se det oppefra. Okay. Og det er ikke en service, man rigtig... Der, er ikke, der findes ikke helikopterudlejningsfirma i Moskva på det her tidspunkt. Øh, altså det er virkelig ikke en by i Rusland. <laughs> så, så Tarzan, han øh, får hjælp fra sin bror Som bor i Moskva til at få kontakt til den nærliggende militærbase. Fordi det kan være, at de måske kan skaffe en helikopter. Nå, ja, selvfølgelig. Altså, militæret i Rusland mangler noget at lave på det her tidspunkt. Det gør de, så. faktisk. Ja, men ja, det er det. Øh, så han øh, prøver se, om han ikke kan ringe. Så han ringer til militæret og spørger, kan jeg lege en helikopter? Så siger de, du leger slet ikke helikopter ud. Og der burde man ligesom sige, <laughs> ja. det forstår jeg godt. Ja. Men, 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 kan vi lige prøve alligevel? Og, og vi, der... hvis de følger op med at sige, vi giver dem gratis væk, <laughs> så er det simpelthen altså, så er det for meget. Det er meget tæt på, faktisk. Men det kommer vi til. Nå, men øh, det ender med, at øh, de ligesom siger, prøv at, vi skal lige snakke med nogen, der sidder. Det, det, det er ikke lige, det er above my pay grade. Okay. Jeg snakker, vi finder lige ud af det, så vender jeg tilbage. Og så, siger, så går der en time, så ringer de tilbage og siger, prøv at, vi kan faktisk godt lave en service for jer. Ja. Men det bliver dyrt. Altså, det bliver sgu meget dyrt. Fordi øh, I kan godt lege en, øh, en helikopter en hel dag. I kan lege en russisk øh, MI-17. Det er en øh, transporthelikopter. Ja. Der er plads til 37 mennesker i den. Okay, så er der også god plads. Det er en fucking kæmpe helikopter. Uh, I kan lege den med brændstof Og tre piloter Okay Men, men... det bliver rigtig dyrt Det koster uh, 500 dollars Det er 8000 nutters kroner Åh oh. Ved du hvad det koster At lege en helikopter i Danmark? Nej, det koster Noget mere end det 7500 i timen Ja Og det er jo en helikopter Hvor der kan sidde tre mennesker Ja Her der kan du Du kan have to landhold og. Du, du, du kan holde en fest Ja, yeah. altså, hvorfor er der ikke nogen, der har opfundet partyhelikopter? Vi har partybussen. Altså. <laughs> til den her pris, der skal jeg bede om fucking partyhelikopter. <laughs> men seriøst, det er jo ingenting. Nej. 500 dollars for at lege en fucking helikopter med tre piloter. Det er, det er jo fundet til de penge. Ja, det, det er fucking fundet til de penge. Og det betyder også, at da de ligesom får prisen, så er de sådan, oh, øh, det lyder lidt dyrt, men vi tager det. Ja, ja. Og så griner de ellers bare hele vejen. Fordi den her Ruslands tur, den ender med at blive ret vild. Fordi de starter med at prøve at flyve ud til den her motorcykelfabrik. De kan ikke rigtig finde vej. Og så er piloterne sådan, øh, lige et øjeblik, og så lander de bare helikopteren på en landevej, Nå? og spørger en lokal dame, øh, den her fabrik, kender du den? Så peger hun i retning, til siger, du skal ned den der vej. Okay. Og så letter de igen og flyve den vej. Følg vejen. <laughs> det, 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 det er lidt lige meget, where, where we are going, we don't need roads. Ja, præcis. Øh. Nå, men så er det den vej. Nå, okay, fint nok. Yeah. Og det er sådan noget med, at de ender med at bestikke en politimand til at holde øje med helikopteren, mens de er inde på fabrikken og besøg fordi de stikker ham fem, år, ikke? Altså, så de, det viser sig, at deres dollars de er rigtig meget værd herover. Nå, no, men fint nok. Ja, de ender også med at købe øh, altså 10.000 vis af motorcykler. Okay. Fordi de kan få dem til øh, til 200 dollars stykket. Og det er okay. sådan, det er sådan okay, så er 3500 for en ny motorcykel. Altså nutidskroner. Det, det, er også okay. Det er fucking billigt. Det er vildt nok, der går sådan cirka hvad, fire motorcykler på en... Nej, to, to, motorcykler på, en, på at lege en på helikopter. På at lege en helikopter, ja. ja. Altså problemet er, at det er så latterligt billigt, det er sådan lidt ligesom med, med Ja. Altså du kan opgøre et, altså alt for meget i de her beløb, fordi de, er, for, de er så latterligt små, ikke? Men det ender med, at de kører. altså, det er lidt svært at finde ud af, hvor mange det er, men det er i hvert fald over 10.000 motorcykler, de kører til sammen. Og da de så får dem hjem i USA, til USA, så sælger de dem jo så altså med markant profit. Ja. De sælger dem faktisk med så meget profit, at de står med 1 million dollars i profit, da de har solgt det hele. Det er okay. Men det er også fordi, de er så billige, at altså, folk køber dem bare fordi det griner. Ja, ja. altså det er lidt ligesom, da jeg voksede, da, da, vi var sådan pre-teens, ja. kan du huske, der var noget, der hedder pocket bikes? Ja, det var sådan en, en lille knaller. Eller en noget? lille bitte, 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 bitte knaller, som man sad utrolig dårligt på, ja. og lige en kæmpe idiot, og du fik hudafskrabninger på begge knæene, når du kørte på dem. Jamen, jeg, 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 jeg forstod det aldrig. Det var vores, det var vores svar på sækbordet. Ja. Jamen jeg kan huske, at der var nogen øh, i min folkeskoleklasse, der købte, øh, købte nogle af de der. Og jeg kan huske, at jeg forstod det aldrig, fordi det var sådan det der med, jamen er den god at køre på? Nej! Du, du sidder så dårligt. Men det, det er grineren, hvor det sådan, jo jo, men kan den køre nogen sted hen? Ej, Nej, men det, den, den rækker ikke så langt. Det er simpelthen, jeg kan huske, der var en... Hvor meget har du givet? 4.000, siger du? Der var en, han købte et elektrisk løbehjul. Ja. På det tidspunkt, altså det var inden, at det blev fedt. Ja, ja. ja. Og jeg kan huske, at han, han var sådan, på en opladning, der kan jeg fandme køre øh, hjem for mig selv, og så i skole. Så skal jeg bare lade den op i fri... er altså i, I alle? skolen. Hvor det er bare er sådan, okay. Ja. Taler om et ubrugeligt køretøj. Ja. 4 km range. Ja. <laughs> der, og så er det bare et... Så at... står Avalos slet ikke. Nå, okay. 2,5 uh, kilometer måske. mand. Og, og så er det bare et ubrugeligt løbehjul, når ja, der ja. ikke er strøm på. Ja, så er det bare et lidt for tungt løbehjul, ja. hvor du virkelig skal bruge nogle muller for at få den op at køre, ikke? Ja. ja. Men altså, det, det, ender simpelthen med, at den her tur bliver, altså, det bliver en goddamn succes. Altså, de, de river jo lige, altså, når man river en million dollars hjem i profit, så, så, er det gået godt. Ja, ja, det er en god investering. Og det betyder jo også, at de får blod på tanden, fordi Rusland har jo lige pludselig, de bliver meget bevidste om, de har et ret stort lager af alt muligt lækkert, som er mega værdifuldt for alle andre end dem selv. Så der er altså penge at hente. Og der, hvor de for alvor begynder at lave penge, det er, at de kommer i kontakt med en internationalt eftersøgt kæmpe kriminel, der hedder Nelson Jester. Ja. Nelson, han er tidligere Secret Service agent fra Cuba. Nå, no, ja. Yeah. Og her i 1992, der er han eftersøgt af stort set samtlige internationale politiorganisationer, fordi han har smuglet rigtig meget narko, rigtig mange alle steder faktisk. Okay. Så der er ikke rigtig nogen, der ikke gerne vil have ham i et fængselscelle. Nej, det forstår man godt. Ja. Men han er altid tre skridt foran. Han har privat fly, han gør alt det rigtige. Han har sygt mange penge også. Mm. Og han har sådan en ting med, at hver gang han lander i USA, så sender han lidt postkort til, til FBI. <laughs> fordi fuck jer. Yeah. Oh, det, det, fordi god damn fuck jer. Yeah. Det er dejligt provokerende. Ja. Det er super provokerende, men han har, han har også styr på sit shit. Ja, ja. Han har kontakter direkte ind i toppen af de uh, kolumbianske karteller, og kan jo lige pludselig åbne nogle døre op, som de her to low-level criminals ikke rigtig kan. Mm. Også fordi to, uh, Nelson Jester har langt hen ad vejen deres altså kartellernes tillid. De yeah. stoler simpelthen på ham. Nå no, ja, yeah, altså. Hans problem er så bare, at han er nødt til at have fire pas på sig at all times, fordi at når han skal ind i det officielle noget som helst yeah. sted, så er han nødt til at, have under, at være under falsk identitet. Og han kan ikke være i et land mere end maks et par uger, fordi han ved, at han er, altså... Ja, yeah, han, er, han er Folk leder altså yeah. fucking efter ham, ikke? Så han har brug for folk, der har en fast base, og nogen, der ligesom er tør at tage en risiko. Det kan man sige, det har Juan og Tarzan skulle lige bevise, det vil de gerne. Yeah, yeah, yeah. Altså, når man kører 10.000 motorcykler i Rusland, ja. Yeah så er man villig til at tage risiko. Ja, ja og man kan også sige, hvis du bare køb, spontant køber en, en, en stripklub, mens den tidligere ejer vil blive slæbt ud af politiet, <laughs> så er der også en mand, du er en mand, Pengene der tager, er løst. Ja, du, du, er villig til at tage chancer. <laughs> Præcis. Altså. Eller du, du satte så stor del af dit, hvad man siger, dit økonomiske imperium på, at der er nogen, der kan fjernstyre en dildo direkte ind i en af dine ansatte. Ja, ja, ja. Jamen det er det, altså han er... Han er en mand, han, han, han er god til, han, han er villig til at tage risiko, men han er også god til at se mulighederne. <laughs> altså. han ser potentialet. Ja. ja. Og fordi Tarzan og Juan har prallet lidt med den her tur til Moskva og hele det her motorcykelopkøb, øhm, også det med, at de ikke kan finde fabrikken, de er nødt til at lade den helikopter og alt muligt, ja, Så, øh, så tænker Nelson, okay, de her gutter, dem, I fuck with these guys. Det er fedt, det vil de gerne. Og han begynder, begynder ligesom at, at snakke lidt med de her kartelfolk og sådan noget, og det viser sig, at kartellen, de vil fucking også gerne have fat i helikopter. Det kunne være fedt. Ja. Og helt specifikt, så forelsker de sig i en helikopter, der hedder en Kamov KA-32. Og det er en ret sådan fed helikopter, mm. fordi øh, den har en lastevne på 5 tons. Det vil sige, at den kan løfte 5 tons yeah, materiale okay. og flytte rundt på det. Og øh, det, er ret, det er ret fedt, og det er ret heldigt faktisk, fordi øh, russerne de har ca. 600 af dem her stående på en militær base, <laughs> hvor de bare står og samler støv. Yeah. Så de vil rigtig gerne af med dem. Og det betyder, at via det her samarbejde, så får de her tre mænd en deal op med kartellet om, at de kan købe to af de her helikopter i Rusland, til en samlet pris på, øh, jeg tror, de ender med at give 400.000 dollars for dem. Okay. Og så sælger de dem for halvanden million. Jamen, det, altså, det skal være en meget god forretning. Det er det, en der. super god forretning. Det når også til et punkt, hvor de er nødt til at lege et, altså et Antonov fragtfly for at få dem hjem. Altså et fragtfly, er så stort, at du kan køre to altså, laste transporthelikopter ja. ind i skroget. og nu, med det. nu, nu siger jeg bare, det, det spiller penge. Nej, for du skal jo flyve dem til Colombia. Nej, du går jo ikke mellemlande i Atlanta Det er det, der er det problemet. Nej, du skal bare flytte over. Jamen, det kan du jo ikke, fordi altså, en helikopter kan ikke flyve så langt. Jo, fordi jorden er jo rundt, altså, altså flad, ikke? Og der er... <laughs> øh, der er jo faktisk ikke så langt rundt, som man går og tror, som okay. man en kæft. gerne med ind. Ja, klart. Klar. Uh, det er de nødt til. Nej, det de er nødt til ikke. at lege det her fly. Ja. Um, det de de, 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 er nødt til at sådan køre en form for sådan, altså, <laughs> af, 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 transportmidler. Af, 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 flyvende transportmidler. Ja, også ja. fordi, at så inde i helikopterne, der står der så motorcykler. Ja. Og inde i dem er der pocketbikes. <laughs> <laughs> det er sådan turducken, bare med transportmidler. Ja. Nej, men de vil gerne have de helikopter, de ender med at få lavet en deal. Det kører, det er pissegodt. Og, og det, den er lidt dyr at lege, den her flyver, men det er lige meget. Det ender med, at det er Tarzan, der tager til Rusland, for at få lejet den her Antonov 124, det her fragtfly, ja. for at få helikopterne med tilbage til USA, og så senere til de her økolandmænd nede i Kolumbia. Men der er sgu lige et lille problem, fordi at øh, de her befalingsmænd og de her militærfolk, som Tarzan, Juan og, øh, og Nelson her, de snakker med, mm. de er også lidt i lommen på nogle lokale banditter. Banditti. Banditti. Ja, den russiske mafia. Oh. Og, og på en eller anden måde, så er der noget, nogle regler om, at du må sgu ikke bare købe militærhelikopter, uden lige at sige det til dem. Så der tager sådan en stor no, no, i luft. Når no, no, man skal lige ringe og koordinere eller. Ah, jeg ved, er du er nødt til at lige der er nød, du, er nød, du er til skulle have styr skal du høre jeg høre øh, banditti? Jeg jeg vil gerne købe nogle helikopter. Og der er ikke noget du kan gøre fucking ved. Kan, kan jeg få lov til det? Tak skal du have. Præcis. Ah der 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 ja, okay. der er lidt giver mere på det der, fordi der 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 tager sådan en stor i lufthavnen, med de her to helikopter loaded og klar til at flyve. Altså de er vitter de i gang med take off. Der kommer der simpelthen altså en række ret store sorte biler ind på landingsbanen, lander lige foran eller øh, parkerer lige foran flyveren. Ja og så står der lige pludselig nogle mænd med nogle, nogle ret store automatvåben. Nå for helvede, okay. Og truer med at slå Tarzan hans folk fuldstændig Altså skyde dem til hullet og slå altså fuld, det, der... fuldstændig ihjel. Godfather 2. Du ved, altså okay. med, hvor der bliver tømt fuldstændig. Og... <laughs> Elsker du ikke sige. Slå dem fuldstændig i Ja, altså dræb dem noget så gevaldigt. <laughs> die, die hard. Altså. Ja, præcis. præcis. Og det er sgu ikke godt. Øhm, fordi jo, altså handlerne er jo koordineret med, med herren. Ja. Men øh, den russiske mafia, de er skulle ikke lige blive inddraget, og det, det må man altså ikke. Øhm, og de vil sgu have noget. De skal have et eller andet. Skal jeg ikke okay. have et eller andet for min ulejlighed? Ja, ja. Nu Præcis. vil vi nu vil køre hele vejen herude, uden I har spurgt. <laughs> ja. Og de tror, så tager sig med at slå mig ihjel, simpelthen. Nå, for helvede. Men her, der Ræber tager han sig... noget så gevaldigt. Ja, okay. Præcis. <laughs> Men Tarsen sådan sgu lidt en legende her. Fordi i stedet for at, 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 pisse i bukserne, som alle andre ville have gjort, ja, ja. så siger han, prøv at høre her. I er ikke interesseret i at slå mig ihjel. Fordi ham, der har købt de her helikoptere, han er, altså ham har jeg ikke lyst til at fuck med. Okay. Det skulle bare blive, jeg skulle bare du. Nå, for helvede. Ja, for helvede. Og det er det ikke. Det er bare noget, han... Ja, ja, det er på. bare noget. Ja, ah, okay, fint. Held og lykke, der er jo ikke noget, der hedder Google. Nå, no, nej, nej. Altså, de er ikke engang internet, mand. Altså, nej, nej, jeg vil ringe, hey, bare blidt dog. Præcis. Eller Beppe. Nej, eller Beppe. Beppe, det, det er nogen andre. <tød> det ved jeg, for jeg har set nakkers. <tød> ja, lige præcis. Nå, men de er sådan, altså, og de, de bliver ret imponeret, da han lige, ja. Da han lige smider Pablo Escobar kortet, fordi de er sådan, okay, fuck, kender du ham? Og sådan sådan, ja, det gør jeg da. Ja, ja. Skal jeg ikke lige ringe til ham? Det smider han selv på bordet. Okay. Øh, og det gør han så. Eller det gør han ikke, fordi det er, det, er Juan, han ringer til. Og han laver den klassiske, du ved. Han tager røret, det første, han siger, det, er, han er ikke, ham, han okay. er ikke Juan sig, han siger, Hey Pablo, hvad så, mand? Ja. Prøv at høre, der er sgu lidt ballade herovre, mister Escobar. Fordi de har stoppet mig med flyveren. De har stoppet mig ja. med flyveren. De siger, de vil have nogle penge, eller de slår mig ihjel. Pablo. Så siger jeg, nu ringer jeg lige til min gode ven, Pablo Escobar. Ja, Ja. Fordi og det, okay. han, det, han gør, det er, at han ligesom siger, prøv at, Juan, du er nødt til at fucking komme over. Yes. Ja. Og endnu værre, du skulle nødt til at komme over og spille rollen som Pablo Escobar. Nå, men de ved heller ikke, hvordan han ser ud. Præcis. Og, så og, og, de ser bare, hvad? En latinamerikansk mand, og er bare sådan, det er, det er, det er Pablo. Prøv at høre. Juan Almeida, relativt fed eller en hurtig knæpper. Ja. Helt vildt brun i huden. Vidst nok også faktisk. Enten er han venezuelaner, eller også er han kubaner af afstamning. Okay. Så hvis du lige knipper øjnene lidt sammen, så... Ja, så er det Pablo. Så kunne han skulle godt være en Pablo. Ja, yeah. mom, we, mom, can we have Pablo? Jeg skal bare... No, we have Pablo at home. <laughs> no, Chiquito, we have Pablo at home. <laughs> Og så, altså, så satser de simpelthen på, at de ikke opdager, der. at, hvordan Pablo han ser ud. At, jeg ved ikke, om det er sådan noget med, at jeg har lige bare bedt skægget af. Det er for jeres skyld. Det er ja. sådan en omvendt november. Ja, fuck <laughs> til stikkelkraft. Hvad fanden vil du gøre ved det? Det, det, det det er fordi jeg går meget ind til testikkelkraft <laughs> Så har jeg, jeg, jeg bare bedt mit hår skæg af Jeg er så pisset mand. <laughs> hver gang i november Jeg går og håber på At der er flere der får til stikkelkraft, <laughs> Så jeg bare pæd mit hår skæg af Hver november <laughs> men, men One <laughs> her Han, han spiller sgu rollen til perfektion Fordi han, no, no. han spiller bare som en Han er iskold Kold skid fra han ruller ind Til han ruller ud ikke? Okay. Og de ender med at lave en aftale de laver en deal om, at Juan og Tarzan de kan få lov til at tage de her helikopter med sig. Ja, det var dejligt. Mod, at de lige øhm, sørger for, at øh, de måske lige kan sende noget kokain til Rusland. Ah, kokain også. Fordi ja. det har russerne sgu svært ved at skaffe. Altså, det kan du sgu ikke lave i Sibirien. Nå. No. Eller i Kaukasus. Nej, det er altså rigeligt med sne. Og du må heller ikke. Nej. Så den, den er svær. Og, de sådan, no, den her og du, man må heller ikke. Man må heller ikke. Nå. No. Man må heller ikke sælge militærhelikopter, men det lader som om, de er rimelig ligeglade på den prøve. Nej, men altså, det der med, hvorvidt man må, det her, Altså, det, ja, er, nok... det er, vi ude over læng, for længst, ja, ja. mener du? Jeg synes på en eller anden måde heller ikke, man må køre en, en, en altså en bil ind i folk. Ja. Men det gør de lige. Jeg elsker, de, jeg elsker, de spørger folk, øh, altså, kan, kan I skaffe kokain, fordi at vi må ikke lave det? Og så er det bare sådan, nej, nej, det må vi jo heller ikke. <laughs> men vi er ligeglade. Men vi er jo bare ligeglade. Ja. ja okay, yes. Og det er ret grinerende, fordi det de sådan ligesom siger, prøv at vi vil gerne, vi vil gerne sælge, begynde at sælge kokain her i Rusland, kan vi lave en deal, hvor, hvor I sender noget til os, og så, altså, og, jo jo, det kan de da godt. Men så foreslår de her russer sådan, okay, vi, vi, har, det, vi er meget ambitiøse. Vi vil gerne aftage 50 kilo. 50 kilo? Ja. Og det er bare sådan, ja, det er mange kilo kokain. Ja, ja, Altså. Men Rusland er også et stort land, ikke? Ja, og, og hvem er det, de sidder, hvem er det, de tror, de sidder og snakker med? Altså, han har vidt lige købt to helikopter, ja. som kan transportere fem tons ad gangen. Ja, ja. Og altså, så, kunne, ah, kunne, kunne, ku, ku klare en enkelt, en enkelt rygsæk. Ja, præcis. Det er sådan, ja, okay. De dealer i tons, og så, så spiller du ud med 50 kilo. Ja. Altså, og det er der, der kan man sige, det er der, Juan, han ligesom vælger at sige, okay, okay, nu fornærmer du mig bare. Ja, ja. Og så bliver russerne, de, går, de trækker følgerne lidt til sig. De er sådan, okay, okay, okay vi kan også i 100. <laughs> så, så han, han kører ligesom sådan for, for, for mærkeligt antisal. <laughs> og jeg kan godt forstå, altså jo, du er også nødt til ligesom at, at, spille smart, ikke? Men altså, det er også smart, hvis du, altså hvis du kan undgå at blive nakkeskudt og ende i en flod, sådan Rasputin-style, så er det måske meget smart, at du ikke bliver for fornærmet. Yeah. Så de ender med at lave en deal. De ender med, at øh, de siger, okay, vi får helikopterne med, no free of charge så sender I 100 kilo kokain herover, så kører vi en forretning. Okay, men og, det og de, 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 de skal da jo ikke bytte Det er super okay, for de får også penge for kokain, det er jo ikke sådan, at de skal give den gratis. Og Nå. faktisk så forestår Juan, at de laver sådan en one-stop-shop, sådan lidt ligesom et Systembolaget i Sverige, hvor de simpelthen laver en lille, så, så sætter de to af Juans folk over til ja. Rusland, og så har de en lille kokainforretning, hvor russerne kan komme og hente En form for flækgård, hvor ja. de, de kan, tage over og så få billig kokain og bare over på den anden side af grænsen. Okay, yes. Det er det, man kalder for, og det her det er til dem, der er inde i kokainmarkedet. Flækgård. Flækgård. Yes. Der er en, der har taget kokain af vores lytter, som tænker... Ah! og resten de tænker, hvad fanden snakker de om? Men så er det... En, en af vores lytter, der har taget kokain, der tænker... Ah! Woo! <laughs> Woo! <laughs> Sidder stadig og dapper, som om det var 2016, mand. Det er så fedt. Ja. Nå, men øh, det er skide godt. Og øh, de her to helikopter, det bliver selvfølgelig øh, altså taget sindssygt godt imod. Altså, fuck de her mm, mm. økobønder nede i Kolumbia. De synes bare, det er fedt. Og det bliver selvfølgelig også til flere. Altså, de, de, det bliver bare de første helikopter, de sælger. Fordi profitmarken er jo... Altså den er Through the Roof, altså de tjener flere hundredtusind per helikopter, de sælger, så det... Jamen det, de kan jo fandme også transportere... Ja, fem tons. Ja. Yeah. Og det er sådan, at jeg, jeg, jeg har lidt svært ved at regne ud, om de kun sælger til det her Cali-kartel, eller om de faktisk dealer til flere på én yeah. gang. okay. Fordi der er også lidt respekt omkring det der med, hvis du har en helikopter, så er du et rigtig kartel. Altså du er ikke rigtig noget med musikken, hvis ikke du har... Nej. Altså Juan Almeida knaller dig og kam off helikopter. Ja, ja, det... Jamen, det der, du når et eller andet tidspunkt, hvor du bliver organiseret nok ja. til, at man ligesom er sådan, okay, nu er du et kartel, og så kan du sagtens sidde og sige, nej, er vi er ikke et kartel, vi er bare nogle gutter, der har en hobby. Og det er sådan, men på et eller andet tidspunkt, så er det, sådan, det er ligesom med podcasting, ikke? At på et ja. eller andet tidspunkt, så har du lyttet nok til det, så okay, nu er du... Øh, nu er du et kartel. Ja, nu er, nu er du et kartel. Men altså, vi har ikke helikopterpenge endnu, kan ja, jeg nej. godt mærke. Nå, men, men 8.000 kroner, det kunne, vi godt, det kunne vi godt klare for en enkelt dag. Ja, det kunne vi godt. Nej, men altså, en ting er jo selvfølgelig, at det, det, det er jo en god business, men det her, det sætter også One og Tarzan på, på landkortet mm. over for de her karteller. Altså, og også over for ham her, altså Jester, Nelson Jester, som ligesom kan se, okay, de her gutter, they min business, og de er villige til at tage chancerne. De kan også løse et problem, hvis der opstår noget. Okay, ja. Så nu bliver det sgu mere alvorligt. Altså, de bliver talk of town. Altså, nu kan de, de, de kan skaffe alt. Det er, den, det er det rygte, der løber til Colombia, Og det betyder også, at der kommer forspørgsel på flere helikopter, øh, og fordi russerne har 600 af dem, så bliver der selvfølgelig solgt en del. Uh, og det betyder også, at Tarzan Juan Juan bliver fucking rige på det her. Ja, ja de tjener det. godt. Det betyder også, at dagene, hvor de ikke skal til Rusland for at køre helikopter, de går med og altså kører på fede restauranter, ja. tager på dagsture til eksotiske øer for at spise frokost. Og så selvfølgelig også køre lækre og ture i de mange superbiler, som de så også får købt til sig. Selvfølgelig. Har han stadigvæk stripklubben på det? Ja, fordi det er ligesom stadig hans center of operation. Det er der, han hygger. Okay. Det er hans sendplace. Yes. Ja, det ved Har jeg han ikke. Har købt flere fjernstyrede biler så også? Eller? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Men altså, han kører den her stripklub med hård hånd. Fordi han, det er, altså man kan sige, det er også hans cover. Ja. Han er stripklub ejer først og fremmest. Alt det her, det er, sådan, det er mere end the deal. Ja, ja. Øh, så han kører stripklubben Porkis med stor succes, men han kører den også med hård hånd meget hård hånd, faktisk. Fordi han kører med en politik i stripklubben, som mange kan, god, øh, som mange kan genkende, men som, hvis du kombinerer det med sådan en form for danser etablissement der også er et bordel, så er det måske ikke altid det bedste. Nej, Fordi okay. han har øh, mottoet, at kunden har altid ret. Åh, oh, ja. Og det... Øh, nu, jeg har jo arbejdet i servicebranchen, ikke i den servicebranche, der, men dog øh, dog servicebranchen, og der kan jeg, nu kommer jeg med en afsløring, kunden har stort set aldrig ret. Ja. Uh, men man skal prøve at se, om man kan efterlade dem med en følelse af, at de alligevel fik ret, selvom de ikke fik det. Ja. Uh, og jeg kan forestille mig, at på en... Nogle gange fik jeg rigtig meget skille ud af en kunde, der mente, at de havde rigtig meget ret. Jeg kan forestille mig på en kombineret stripklub, skråstrejt bordel, at der er det lidt værre end det. Jamen, Tarzan, han sørger for, at det aldrig når så vidt, okay. til at kunden brokker sig. Okay. Fordi, fordi de har også en bachelor, der er ny job. Eller? den bare sat direkte i patten. <laughs> ja. en, en brystpiercing. ja, præcis. Med et lille skilt på. Nej, men han sørger simpelthen for, at, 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 hvis, de her, hvis der bliver fucket op, så bliver der slået ned på det. Og det betyder for eksempel, at hvis en, en, af de her kvinder, han har ansat, mm. hvis de for eksempel træder ved siden af, er nederen over for en kunde, ikke? Ja. Vil finde sig i, at de, du ved, bliver befamlet, eller slået i røven, eller at der for eksempel er en kunde, der skåret en cigaret på deres håndryg. Bare for at nævne okay, nogle ja, sådan nogle ting, ja. ja. Eller for en knytter i face. Øh, og så dermed kommer til at stikke kunden en knytter i face. Så kan Tarzan godt finde på at reagere lidt prompte og bestemt. Okay. Fordi, de, de synes, det synes jeg skulle være nok. Ja, det ved jeg ikke. Fordi altså et, et, konkret eksempel, det er at på et tidspunkt, der er der en, en af de her piger, fordi at øh, kunden han slår den her pige. Ja. Så giver hun ham lussing. Der reagerer Tarzan ved at hive hende i håret, tage hende med ud foran en Porkis, på parkeringspladsen og tvinge hende til at æde grus. Nå, så det hinder for en. Jeg troede, det var dem, der behandlede den dårligt, der fik en. Nej, nej, det er omvendt. Nå, okay. Jamen, så vil jeg gerne trække tilbage, <laughs> at det er fair. Nå, ej, jeg, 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 troede, det var kunderne, der nej. fik mega meget ud. Nej. Okay. Nej, nej. Han øh, over hende i parker, på parkeringspladsen og tvinger hende til at æde grus. Okay. Ja. Det er ikke fedt. Nej, det, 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 er dårligt HR-arbejde, det der. Men også fordi, han er fucking psykotisk. Altså, det er jo gal mand, det her. Ja, ja det, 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 er voldsomt. Og det er faktisk også en af de... Jeg ja, grund til, at jeg tager eksemplet med her, det er og svært også dårligt. Altså, og du knækker alle dine tænder. Der er mange ting galt. Oh, det, det, er fandme svært at være ansat i et ja, servicefag. Det er de hårdeste bolde, Men også fordi, når du er i et servicefag, der ja. handler om rigtig meget om det ydre... Det er markant sværere at blive ved med at være ansat som striber, hvis du alle dine tænder, fordi ja. chefen får tvunget til at spise grus ude på parkeringspladsen. Ja, det kan man sige. Fordi ja. at, du har slået en kunde i ansigtet, fordi han skævede dig. fucking ulækker. Ja, ja. ja, præcis. Og klam og nederen og dum. Da, og, og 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 dum også. Og også dum. Ja, jeg slår mig så efter trygt i et hjæl. Og ja. <laughs> vi ja. noget så gevaldigt. Og det må gerne blive en ting, <laughs> som udtryk. Men det er også fordi, jeg kan godt lide det der med sådan, altså det er ligesom det ultimative, det er at blive dræbt, men så tager du lige sådan. Der mangler <laughs> lidt en styrke, ja, man kører. Ja, men det er meget, det. meget grundigt. Ja, præcis. Jeg kan gøre med at dræbe noget så grundigt, ikke? <laughs> men det er faktisk en af de her, altså grunden til, at jeg har taget det med, det er fordi, jeg synes faktisk, det er ret interessant, fordi det taler også ind i, i den svaghed, der er grundlæggende ved den her historie, nemlig at mange af de her scener er jo nogen, som kun er beskrevet af dem, der var der. Nemlig Tarzan, Juan Almeida ja. og Nelson Yester. Og, og, og det gør jo, at det svækker det lidt, fordi jamen, så kan de jo fortælle alle mulige fantastiske ting. Ja, nu kan de fortalt sådan en simisjonagtig tur til Polen, ikke? Altså, hvor det sådan... Præcis. Jeg ja. Men jeg synes faktisk, at det, at vi også får det her med, der hvor de er gennemført, altså, Ubeha altså sindssygt ubehagelige ja. og ondskabsfuldt, det gør, at det bliver mere credible på en eller anden måde. Ja, ja. Fordi, jamen, hvorfor ville han tage det her med? Der er også, altså, i, dit, i, i den bog, jeg har brugt. Mm. Øh, som, som er sådan et af, af, af i, i, researchen. Der får vi også historien med om, hvordan de deres koner utro, og hvordan de tæver deres egne koner, og hvordan på et tidspunkt, Tarzan begynder også på noget menneskehandel på et tidspunkt. Okay. Og der begynder han også at købe folk støtter og sælge dem videre, og er pisset ikke Nå jamen, det er jo, ja, okay, det er, jamen, det bare en ikke? Ja. Jo, men det er også bare, hvis du tager det med, ja. og bare helt ublu fortæller om det, det tyder på, at du er rimelig fucking ligeglad. Det er i hvert fald sådan det der, at altså, det, hvis du skulle pynte på noget, så ville jeg nok starte et andet sted. Ja. Det, det. Øh, så, det, så, det kan selvfølgelig også være, at han har pyntet på det. Det er bare meget værre. Selvfølgelig. Og det er ikke for at sige, ja. at, at, at der ikke er pyntet. Men det er bare for at sige, at jeg, jeg på en eller anden måde så bliver det mere troværdigt, i at han også tager alt det ubehagelige med. Ja, ja, ja. på en eller anden måde. Jeg, ja. forstår, jeg forstår, hvad du mener. Ja. Ja. Men jeg tænker, at vi kan snakke mere om det i, i slutningen af, af episoden, hvis det er. Nå, vi springer et par år frem i tiden mm. til et sted mellem 1995 og 97, Det er lidt svært at finde ud af på kildematerialet. Men det vi ved, det er, at uh, Nelson Yester, han får uh, besøg. Han mødes med Juan i, uh, i Mexico for at spise noget mad og snakke lidt business. Og han har lige en lille forspørgsel. Fordi ja. et par dage tidligere, der har han fået besøg af en af de store ledende figurer i en af kartellerne i en uh, villa i Colombia, okay. hvor, uh, hvor Nelson han ligesom lige hænger ud. Og der, uh, der spørger kartel chefen her, om han nok ikke lige kunne være sød lige at skaffe en øh, ubåd. Okay. En militær ubåd. Cabriolet eller ikke Cabriolet? <laughs> Med eller uden tag. Det bliver, det bliver uden. <laughs> en ubåd uden tag, det er jo bare et badekar. <laughs> Med Metopø torpedoer. Ej, men det er fordi, at de har længe snakket om, at det her pulverkøderi, de står og dyrker, det ja, ja. er faktisk lidt besværligt, fordi det, det har en tendens til at blive opdaget, når de kommer i spidbrud, ja, uanset hvor hurtigt er. det er meget potent de hvidløgspulver, de laver det med. <laughs> Ja, det hedder med. Mig. Og det, de har tænkt, det er, at det kunne være fedt at måske smule lidt større mængder. Ja. Og, og gerne på én gang. De vil gerne kunne smule 40 tons ad gangen. Okay. Og det er meget. Det er rigtig meget. Men det er også meget at bede om. Også fordi, at du kan sgu ikke lige skaffe en ubåd. Altså, det er sgu ikke noget, du får op under neglene. det skulle det lige være, hvis du har Pepsi at bytte med. Så kan du godt. Men ellers, så er det sgu ikke lige noget. At du kan også, hvis du har massen til efternavn. Ja, ja. Der er ligesom men så, så skal du ligesom ting, bygge, så skulle bygge den selv, ikke? Ja, ja, ja. præcis. <laughs> og ingen af delene er tilfældet her. Men det forhindrer selvfølgelig ikke noget Nelson Jester i at sige, ja, det kan vi sagtens. Mm. Det kan vi sgu godt. Så han sælger simpelthen, altså ideen, at det kan, det kan han godt skaffe. Han siger, at det burde godt kunne lade sig gøre for 50 millioner dollars. 50 millioner dollars, okay. Og det er så mange penge, at selv for det her kartel, som altså, omsætter for milliarder dollars om året, der taber ham her kartellederen, mm. altså kæben mule, Fordi, ah, kan det virkelig passe, at det skal være så dyrt? <laughs> Og det er et mærkeligt sted at blive jysk, synes jeg. Ja. Altså, vi kender alle sammen historien om, at, at, at de her karteller, de har brugt flere tusind kroner om måned, eller dollars om måneden på ja. elastikker. Ja, yeah. ja og at de med vilje, altså jeg ved, jeg ved at Pablo Escobar, han afsatte jo, han afskrev jo 10% af de penge, han tjente, fordi de blev gravet ned, og så blev de spist af rotter eller rådnet. Ja, ja. Pablo Escobar, han købte jo også været 17 flodheste på et tidspunkt, ja, han ja. synes, de var fede. Præcis. Øh. Og det er bare underligt, at man så bliver sådan lidt, at det er her, du bliver nær i. Ja. Men altså, det gør de. Og det er måske også, fordi man skal prut Det kan godt være, det er sådan en del Jamen, det gør, Jo, det er måske sådan lidt det der med, at man skal lige prøve at se, om man kan få den ned i pris. Altså, ja. det, det, er jo det gode gamle ikke? At det er sådan, at sådan, at den er alt for Du vil rigtig gerne have den, når du synes at den er prisen er fair nok, men nu, får ja, Hvad det. med 10 kroner og sådan så Nej, jeg holder fast, i den koster 2.000. Okay, ja. men det er så færre ja. nok. Så bliver det 2.000. Fair fair nok. nok. Det er også rigtig dårligt til at fast, fast pris. Ja. <laughs> men Nelson, han er faktisk altså han er ret skarp forhandler. Så han, han laver hurtigt regnstykker. Så prøv at høre her. Når I har fragtet noget en gang med den her ubåd, mm. så tjener I 40 millioner. Fordi ja. de tjener jo et, for, altså en million i profit per, ja. per tons, de smugler. Det er, så altså, det er, det, er, jo mega nemt at tjene nu både hjem igen. Men alligevel 50 millioner er lidt for dyr. Så de ender med at sige, okay, flat rate, 35 millioner yes. dollars. færre nok. Det er, svar, det er lige omkring... De mødes på midten simpelthen. Lige præcis. Og det, altså, det, er, jo, det er jo så lige omkring sådan noget 400 millioner nu Ja, det, det, synes jeg egentlig er billigt for nu. Jeg ved jo ikke lige, hvad markedsprisen er. Nej, men det mellem, kommer vi til. Okay. Øhm, men der bliver så simpelthen lavet en aftale, og Nelson, han, øh, han bliver lovet et øh, forskud på 10 millioner, når han ligesom har et bevis for, at han har lukket en aftale. Ja. Altså, når der er en ubåd at købe, så får han 10 millioner, så kan han tage over for, for, for forhandlingerne i gang, for den skal jo også fragtes og sådan noget. Ja, ja. Og jeg synes, det er så... Det er den som... kan du til gengæld godt tage på tværs af et land, uden at behøve, når du behøver den at have på. Ja, ja. Men jeg synes, det her, det er så fucking is. Du ved ikke, om du kan skaffe en fucking ubåd, fordi det er der ikke nogen, der ved, om de kan. Nej. Og alligevel, så siger du bare, ja, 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 det kan jeg sagtens. Også bare fordi, ja, de kan jo ikke risikere at blive sure, hvis du tager dem ved næsen eller snyder dem. Nej, nej. De er jo ikke kendt for at blive nej, super de bag, nej, de, de bærer ikke af. Nej, overhovedet ikke. Hvad kunne de, de nærmest finde på? Ved du hvad, det de er jo faktisk notorisk kendt for, hvis man kommer og siger, prøv at høre, ja, jeg, jeg kommer til at lave en fejl, og så altså siger de, ved du hvad, det gør ikke noget, du er en fin fyrer. Præcis. De, vi kører three strikes and out. Ja, ja. ja, ja så du, du har meget løb på endnu. Du får en chance til, det skal du ikke ja, tænke præcis, på. Præcis. Alle, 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 alle mennesker skal have en chance til. Ja, som vi siger her i Cali-kartellet. <laughs> <kaldet> <Ja. laughs> jeg kan ikke helt tanken om de driver det ligesom Dalgårds-tiv. <laughs> jeg havde jo skudt ham, jeg bare til at være et røvhul. Det viste jeg så, så. Det var en faktisk. Det, så, så. det siger jo ja, noget om, hvor stor man, en menneske kender man er. Ikke? Ja. Nå, men den her nye deal, ja. som Nelson han tager med til mødet i Mexico, sammen med Juan og, og Tarzan, det bliver naturligt hovedpunktet på deres lille møde her. Fordi der opstår ligesom nærmest en filosofisk diskussion, fordi hvordan fanden i fuckhullet skaffer man nu både og det må sige, der er det måske heldigt, at Tarzan han er med ombord. Fordi ja. øh, han har jo kammerater hjemme i, i The Home, i the, i the Motherland. Ja, Ret mange faktisk. Som, som har lidt af værd til, ikke? Ja. Jamen også fordi, det er jo der at det der med, at når han også er ude at rejse, fordi han tager jo stadigvæk til Rusland fra tid til anden for at hjælpe med de her helikopter, eller reservedele, mm. eller hvad fanden det nu kan være. Der er han også ret god til lige at tage på stripklubber, eller i sauna med nogle af de her kontakter, han har. Så han, han får også deres, øh, deres tillid. Ja. Og det betyder, at han kan skaffe de fleste. Så han øh, han ringer skulle lige lidt rundt og høre, om der ikke er nogen, der kan hjælpe ham. Han ringer til en kontakt, han har i St. Petersborg, mm. som ejer en fabrik, der laver reservedele til flere af de her køretøjer, og også til de her helikopter, som Tarzan han sælger. Og øh, der er med Mischa, som han hedder. Han bliver alligevel lidt overrasket, fordi der tager ringer, en det plejer at være reservedele til en helikopter. Ja. Så da han lige spørger, om du ikke lige kan skaffe en militær ubåd, så sådan en Oh, wrong element dude. ja præcis ja. præcis og jeg ved det ærligt ikke, altså jeg har måske jeg har måske forsøgt på en ubåd to gange til venner så jeg ved godt den er svær ja, ja. jeg har fået nej begge gange den er oppe og bakke men han lover selvfølgelig Misha her og spørge lidt rundt lige se kan, hvad, kan det spænde af kan vi gøre et eller andet og nu spørger jeg bare lige fordi du kan godt regne ud at de skal jo nok skaffe den men ja, ja. men hvor lang tid tror du der går før Misha lige ringer tilbage hvor lang tid tager det at skaffe Jeg har i Rusland. jo en idé om At, at, at ruser er de meget handlekræftige Altså jeg tror det er, når, når en gut, der hedder Misha Som plejer at sælge helikopter ah, Altså reservedel, reservedel til helikopter ja, no. Men stadigvæk Men når han er lidt sådan I know a guy ja. Så når han en fucking guy ja, Så det jeg det tror det går ret hurtigt Jeg tror der går en dag ah, To to? Okay. to dage Og det første spørgsmål han stiller tager, sådan, Da han ringer, sådan, han ringer tilbage Det er skal der være med eller uden missiler? Det synes jeg er et relevant spørgsmål. Det synes jeg også. Det er også et fucked up spørgsmål. Ja. Ja. Nå, men altså, også fordi det siger meget om Nå, intentionen. Men, Hvad skal du bruge den til? Men, ja, men altså, det er jo bare ekstraudstyr, er det ikke det? Er det Nå, ikke men, ligesom at få varme i sædet? Og, ja. Ej, fordi hvis du skal... Altså, hvis det er uden, så er det jo bare transport. Men hvis det er med, så er det fordi, du har tænkt dig at skyde nogen i smadre. Og, ja. og det er ikke ligegyldigt i forhold til internationale konventioner. Nej, det er selvfølgelig, det kan jeg godt men se. Men det er uhyggelige ved det er jo, at det er ikke er et spørgsmål om, hvorvidt er, vi, er det deal eller no deal. Nej, nej. Det er bare et spørgsmål om, hvor, meget, hvor ulovligt er det, ja, vi handler det her. det er lidt ligesom at købe en bil og være sådan, men skal du have vinterdækkene med også, ikke? Hvor det er sådan, nej, det... det... Jeg tager chancen. <laughs> jeg, er en, jeg, er crazy på den måde. Ja, Altså, jeg, jeg ringer tit til Flakegård, hun kører shit, <laughs> så jeg er fucking ligeglad. Jeg skal bede på sommerdæk om vinteren, jeg... Bare se mig. Nå, men det her, det betyder simpelthen, at nu er der en fucking aftale i hus. Mm. Det er fantastisk. Så der går en lille uge fra, at den her aftale på telefon, vi har kommer på plads til, at uh, Triun, Juan, Nes, uh, Nelson og uh, Tarzan, de flyver til Moskva, hvor Misha, han har fået lavet et møde med de her flodofficerer, mm. og så kan de forhandle en aftale på plads. De tager trods alt ikke forhandlingerne over telefonen. Det synes nej, jeg, nej. det er fint. Men nu, nu har vi jo snakket meget om den russiske flåde i podcasten også. Altså, er det, er det, er det en er god det, ubåd? Jeg, de, jeg skulle lige siger, siger. At sige, at det er det forkerte sted at handle af det, det. Jo, det, jeg, jeg har det også sådan, det, jeg tror lige, altså, jeg tror, deres helikopter tror, de er ganske fine. Det tror jeg også. Øh, deres flåde, der er nogle små problemer. Ja, præcis. Ja, den skal købes som beset. Ja, og det gør de også. Bare roligt. Okay, det gør de. Nå, de mødes på en af byens fanseste restauranter, og der sidder simpelthen seks officerer på række bænket klar til at forhandle. Og der bliver forhandlet, og det er en tough negotiation mm. for russerne. Nå. No. Nå jo, men altså, de, oh, har, yeah. de har x antal ubåde, de, de ikke har en skid at bruge til, men ikke nogen penge. Dem på den anden side af de har penge. Ja, yeah, okay. Så øh, der bliver forhandlet frem og tilbage, og de lander på 15 millioner dollars. Okay, men det, skal da, det, der, det der er noget under budget, kan man sige. Det er det. Det er cirka 200 millioner nutidskroner for en Foxtrot-klasse diesel -ubåd på 90 meter. Okay, det er okay, jo det, var, altså, det var ikke bare sådan en, en lille hobby -ubåd, det er jo det var en gigantisk ubåd. Ja, det er, altså, det er jo sådan noget, der kan få, det er, det er jo sådan noget, der kan give ubådsmassen stift flyt. Ja, ja. Altså, altså, det er jo, det er jo, det er sådan, altså, nærmest atomar-ubåd, der er... Ja, okay. ja, ja, altså, den, ja, det kommer vi også til. Øhm, det er en ubådsklasse, som er i stand til at holde sig komplet neddykket i et sted mellem 3 og 5 dage. Og jeg kan ikke forstå, hvorfor der er, hvorfor der er, der er elastik i det. Nej. Der, der burde være en, en Jeg synes også, det, sådan, det, bliver spændende fra dag 3. <laughs> altså. <laughs> vi har ildt fra 3 til 5. Nej, det har I ikke. I har helt til meget specifikt antal dage. Hold op med det der. Det er ja. også sådan, altså, ja, altså, nu har jeg jo fået elbil, ikke? og der er det meget det der med, sådan, den kommer med en anslag på, hvor mange kilometer er der tilbage, der er sådan ja. mellem altså den her, den kan godt sådan, hvis jeg kører stærkt, så går den lige pludselig fra 40 til 20, så er man sådan, okay, nu bliver det, nu bliver nu det fucking spændende. Det, spændende. Ja. Altså. Den her ubåd har også en, en rækkevidde på over 20.000 km, før den skal have tanket op. Okay. Og så har den selvfølgelig også 10 torpedoer. Okay. Men, men det er jo mest bare, nu, nu er det bare til lagerplads, kan man ja, sige. Ja, ja. Det, må, hvis det er godt, hvis det godt må blive vodt i spidsen, så, så, er det, så er det helt fint. Nå, jo, de er åbenbart ikke de første, der kunne skyde kokain ud af en kanon, kan man sige. Præcis. Og bare lige for at sætte det i kontekst, hvad kan man egentlig få for 200 millioner? Du kan få en uh, halv F-16 flyver. Ja, okay. Du kan få øh, 588 base model Tesla'er. Ja. Du kan få øh, 727.272 ture over Storbæltsbroen. Ja. Eller 5.600 kubikknoppers. Okay. Det... Så behøver vi jo ikke som sådan, altså nu har vi journalistenheder nok, ja, ja. nu kan folk forestille sig det. Men set i forhold til, hvad militær isenkram normalt koster, mm. så er det her, det er fucking billigt. Okay, den er meget billig. Den er fucking billig. Også bare fordi, man tænker på, de, altså trien, der står bag det her ja. salg, de står til at tjene det samme. Men det lyder lidt som om, at, at Rusland på det her tidspunkt, det er sådan et stort krammermarked for ja. militær isenkram. Altså, jeg har prøvet på et tidspunkt, hvor jeg var på, øh, på, på sådan et krammermarked, hvor, ja. jeg, hvor jeg kom op til en, og så har han sådan en, altså... Jeg tror, det er en luftpistol. Ja. Men det er ikke en paintballpistol, jeg har på. Det, det, er, det er det, en rigtig det er med, pistol. det er med sådan nogle 5,5 eller 4,5 millimeter ja, bly. Altså hvor, bly øh, og så ligger den bare, så kunne du bare købe den, koster 200 kroner, og så siger jeg til ham, så når øh, kan den skyde? Og så siger han, ja det, det kan den. Og jeg, jeg tror det er bare sådan, sådan er det bare alt sted i Rusland. Ja, det, det tror jeg også, bortset fra det er AK-47. Ja, det er det vildeste Hjelrup-marked nogensinde har været på. Ja, det er det det, er marked Ja. Ja. det skal det man... Det, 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 det er heavy shit det her. Altså det... Men, men det er også... Altså, det er jo fedt for dem, ja. fordi de kan virkelig, de kan se en fed handel. Jeg købte her. ikke pistolen i øvrigt. Nå, okay. øh, for jeg spurgte, om der fuldt skud med, det gjorde ah. jeg ikke. <laughs> og så var det ikke. Så... Ah. og, du havde 200 kroner. <laughs> det, var helt... det var det. Ja. ja, så jeg købte ubåden i stedet for. Præcis. Ja. Nå, men øhm, den her aftale, den bliver cementeret, den bliver underskrevet. Og så gør man det, man plejer at gøre i Rusland, når man laver en stor deal. De skal savne sammen. De her officerer. Okay. Det gør man åbenbart. Det er en øh, tradition. Og de her officerer, de ligesom kan lade de her tre spændende mænd fra Vesten lidt bedre at kende. Og det lyder som en, en sex ting, det er det altså ikke. Nej, okay. Det er meget noget med, at de sidder med hver deres håndklæde. Ja, og man ved bare, at han har misforstået det. Han har taget en fjernstøde bil med, og få den sat ned. Og så når nå, det er ikke det, vi skal. Jamen, nå, okay. det er ikke det, vi skal. Færre nok. men færre, færre, færre. Fær. Nå, men da de så sidder i saunaen, og der bliver lidt stille, så er der lige et par officerer her, der tænker, okay, nå, det kunne være, vi lige skal køre lidt mere salg. Fordi øh, ja. de spørger Tarzan om, øh, altså nu har de jo købt en ubåd, men der følger jo ikke patroner med, som man siger. Nej, nej. Så de spørger, det er om, jo ligesom i Hjalrup Mark. præcis. Så de spørger om ikke, øh, de kunne være interesseret i at købe nogle atomspringhoveder. Åh. Oh. Det synes jeg er et hissigt mere salg. Øh, ja, også fordi at... At der er nogle konventioner, som siger, at det må man virkelig ikke. Nej, altså jeg vil også sige, at de var, de var lidt bekymrede for at købe missiler, fordi det var sådan, at ah, det ved vi ikke om vi må i følge internationale lov, det kan godt give en masse problemer og sådan noget. Nu det er ulovligt. Ja, yeah, det er jo ulovligt. <laughs> det skal vi betale nogle andre for at gøre ulovligt. Ja. Øh, nu synes jeg, det bliver lidt, nu kommer det lidt over. Ja, det gør det lidt. Og tager sig en anden frist. For han går faktisk ud til Nelson, som, han, er sådan, han er lidt en prude, han gider sgu ikke i sauna med seks fremmede mænd. Nå. No. Så han står uden for saunaen og kigger ind. Og så kommer Tarzan ud af sådan et prøv at høre, hvad de tilbyder mig skulle købe atomspringhuder. Skal vi ikke lige have et par stykker med? Kender du ikke nogen, der kunne bruge sådan nogen? Og der er Nielsen yes, og sådan lidt, nu holder du lige øjnene på bolden, kammerat. <laughs> Fordi jeg er med på, at du føler her meget, at du har big dig energy lige nu. Ja, ja. Men det er også, også... Altså, du er oppe at køre, Tarzan. Atomvåben er jo den ultimative big dick energy. Det er jo, hvis, du, hvis du sidder og har brug for en god potent for længere, ja. så køb et atomspringhoved. Det, det tager bare seriøsiteten ud af det her, det er, at der er en mand, der hedder Nelson, Jeg ja. er nødt til at kigge på en mand og sige, Tarzan, du skruer lige ned, vi skal ikke have atomvåben. Nej. <laughs> det er ingen sætning, nogen nogensinde må ytre. Nej. Men den er blevet ytret i 92, <laughs> eller i 95 i, i Rusland, og det kan jeg endnu godt lide. Ja. Uh, der overgår virkeligheden, uh, virkelig uh, fantasien, ikke? Fordi Tony skal igennem og siger nej. Han har det som en mor på vej igennem slik i supermarkedet. Mom, can we have nuclear warheads? No, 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 no. No, Chiquito, we have warheads at home. <laughs> Men aftalen er i hus. Alle er glade. Det er fucking fantastisk. Det eneste, der mangler, det er selvfølgelig, at de her gutter, de er lige for meget at se. Ja. Fordi nu har de købt, en, de har købt en ubåd, men de har ikke set en ubåd. Oh, for helvede. Og det er jo et problem. Ja. Så de tager ud på det her militæranlæg for at se, for at få lov til at lige sparke dæk, eller hvad fanden man, jeg ved ikke, spark og skrov. Sp spark harpun, ja. ja se, det, det, lyder også som en sex ting. Ja, og det skal du heller ikke. Nej, det skal man, det må man fandme ikke sparke harpun, så blodere, man. Ja, og ja. du vil springe i luften. Ja, det kan du. Det er alt fra en snod til stikkel til, du sparker mod af, og det er ja. det, man virkelig ikke. Men øhm, mens de ligesom er ude på det her anlæg, og se de her fucking ubåde, mm. og specifikt den, de har købt, altså det lyder lidt som om, de er ude og købe en hundevalp. Ja, ja. Nå, er det så vores? Nej, ja. ja, det er til en anden. Ja. Nej, det, det er ham derovre. Åh, oh, ja. hvor den sød. Ja, ja der er en lille stille derovre. Ja, præcis. <laughs> den det var dumt. Det, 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 det en, stor, en stor, metal sigar. metalsigar. <laughs> den kan jeg ikke så meget. Nej, der skal tage den, der er sådan lidt mere bøllet, den der er lidt det mere, bisk. Liv, mere bisk. Ja, ja Nå, men tager får for lige over til de her russiske chef, til at han ikke lige må skyde på par til skrabbogen. Du ja. ved, når han alligevel er der. Nå, ja, selvfølgelig. Så det gør han, og der bliver altså bare fyret løs med det lille kamera der. Altså, det er jo både fordi Tarzan tænker, at det er en det er sjældent, man får chancen. Nå ja, men jeg tror da også, hvis jeg, hvis jeg, stod ved siden af en ubåd, jeg havde også taget et selfie eller Især hvis du har købt den. Ja. Ja, det skulle da for evigt. Ja, På det... min Facebook-timeline, ja, ja. det kan jeg da godt sige <laughs> dig. Præcis. Men billederne, det er selvfølgelig også en form for sådan, altså, øh, altså pix, Pixar didn't happen, ja. til de her øh, økolandmænd nede sydpå, for at ligesom at bevise, at vi har faktisk en ubåd, og mm. sælger, ikke? Nå, men drengene de flyver senere, øh, altså et par dage senere, tilbage til USA, hvor efter Jester han flyver til Columbia, for ligesom at fortælle, den er hjemme, vi har den, viser de her billeder og siger, mm. hey, der er en hey. udbud. Ja, ja. vi er klar. Jeg skal lige have de der 10 millioner dollars i forskud, fordi ja. vi har brugt lidt penge på turen derover. Ja. Jeg har lidt udlæg. Ja, skal I have en atomspringhoved med? Ja, præcis. Og det skal I, nå okay, det virker dumt siger ja, ja. du. Ja, det kan Fair jeg godt forstå nok. faktisk. Ja, men øh, så får du, altså, han skal simpelthen have de her 10 millioner for at dele sig dække omkostningerne, men også for at smide en form for depositum på den her ubåd. Og han får dem leveret i kontanter, i store sportstasker. Okay, fair nok. Og så øh, flyver Nelson Jester afsted, ud af historien, væk med pengene. Når no, han, han laver simpelthen en take the money and run-agtig ting. Det er simpelthen fordi, det er jo ikke for sjov, at han er efterlyst, vel? Han er jo fucking kriminel. Nå. Han er en kæmpe svindler jo. Nej. Så viser sig bare. Så kan man bare ikke en skid stole på en svindler. Hvad er det for noget? Fordi... Fordi jeg har givet min penge til hende, en, der Stein, siger du også ikke? Nu har han jo også... Okay. Man skal huske på, at han har i årvis lavet handler med kartellerne. Men det her, det var for stor en fisk. Det var simpelthen for, for god en forretning, til ja. at han ikke ville okay. tage chancen. Fordi selv om han er rig, så er 10 millioner dollars i 95-97. Det er fucking mange altså, penge. Altså, jeg føler mig faktisk lidt for råd. Ja, ikke også? Jo, fordi jeg havde glædet mig til, at de fuck, fik den her fucking ubåd. Ja, men det gør de ikke. Fordi han stikker sgu med pengene, og så efterlader han... på altså, lort? <laughs> og så efterlader <laughs> han Tarzan og Juan Almeida i stikken. De Nå. står jo også bare... De får jo heller ikke nogen penge. nej, nej. Heldigvis for dem, kan man sige, så har de ikke handlet direkte med kartellet. Nej. Så, så på den måde, så øh, kartellet klandrer ikke dem, Nej, okay. De bliver til gengæld rigtig sure på Nelson Yester. For det her, altså det er, det er et rigtig dick move, faktisk. Ja, ja. Men øhm, man kan sige, det kan godt være, at, at, at Tarzan og Juan, de slipper. Ud ja. af, af, De får ikke klippet fingrene af i kartellet. Men nej, nej, nej de, har nej, til gengæld, nej. de har til gengæld deres egne problemer. Fordi et par måneder efter den her Rusland-tur, så er øhm, Tarzan, han er en dag ude og aflevere sin datter i skole. Mm. Og da han ligesom har sendt hende ind, så kommer der skulle lige en makker og banker på ruden på hans røde Ferrari. Og det er en kammerat, der hedder Brent Eaton. Ja. Og han er agent i det, der hedder DEA. Åh. Oh. er narkobetjent. Yes. Narkostrømmer, ikke? Ja, ja, ja. ja. Det kender jeg også fra narkos. Det, jamen, det på, altså, du kan ikke overraske mig med noget, der... Nej. Nej, nej. Og han vil rigtig gerne snakke med Tarsen om, hvordan det er sådan lige... Hvordan fanden... står det til? Mm? Hvad ved du om ø, narkohandlen her i Miami omegn, ikke? Og hvad er det, jeg hører på vandrøren om, at du har købt en fucking ubåd, som du er i gang med at sælge til et eller andet kartel nede sydpå? Og Tarzan, han er sådan lidt presset over det her. Uh, men han siger ikke noget. Nej, nej, nej. det, er en, det, er, det er en synes også, det synes jeg er fornuftigt. Ja. Men det viser sig ret hurtigt, det er faktisk rimelig lige meget, at Tarzan ikke har så meget at sige til politiet. Fordi politiet, de har rimelig mange beviser. Og det er simpelthen fordi, at de seneste par år, der har mm. de haft ham på radaren, Fordi det viser sig, at, det viser, at Tarzan han, han, er lidt en ballade mere. Når Nå, det siger du ikke. Nej, men han... Øh... Manden, der fik en dame til at spise grus. <laughs> han er rimelig fucked. Ja. Nå, så han var han bare en slyngel hele tiden, eller hvad? Det viser så så sku... så han gik han sgu rundt og var en vaskægte skurk. What a, what a twist. <laughs> <laughs> ja, det er, det er han sgu lidt. <laughs> uh, <laughs> Manden, der var ved købe et atomspringer ud. <laughs> som sådan en impulskøb. <laughs> altså, så viser det bare. Ja, han er lidt fucked i hovedet. Ja, så, som han der. bare sådan, altså, så går han bare han rundt lidt, og myrder folk helt gevaldigt. Lidt altså. en luren drej. Nå, men han har ballade. Og, men men altså, i de par år, hvor de har fulgt ham, der har de haft svært med, bevise, at, de har haft svært med at bevise noget. Og det er fordi, mm. selvom Tarzan er en meget ekscentrisk fyr, mm. så er han jo ikke dum. Altså, nej, nej, nej. Han er rigtig god til at holde sit eget bord sådan rent de fleste steder. <laughs> undtagen ind på hans klub. Ja, præcis. er ja, ja. fuld af der, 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 ja, der skal de sig ring meget af. Det skal fisen. de, det skal de. Men han, han, sørger for at køre alt det, der er rigtig ulovligt. Sådan ret incognito. Okay. Og han, for, han, han, er heller ikke sådan, han splurger heller ikke. Altså han, han, han... <laughs> Nej, det har du kun ind på klubben, de gør det. <laughs> ja, ja. Nå, om, altså, han afleverer selvfølgelig sin datter ind for reje. Det, ja. det, ser lidt... Det, men, men ellers... Det er ikke sådan, at altså, jo, han bor i sit fancy hus, men han er ikke sådan... Altså, han, han, han lever ikke over han, evne. Nej, nej. Han er en natklub, eller stripklub-ejer, men han, han lever ikke ud over det. Nej, nej. Psykopat meget over evne. I hvert fald ikke flashy på den måde, at man kan se, at nej, han må nej. få penge et andet sted fra. Til gengæld, så er han ret sikker på, at folk omkring ham, de slader ikke. Og det er, fordi alle ved, efter det der med gruset, du fucker mm. ikke med Tarzan. Også fordi, han er ultra voldsparat, og han har altid to pistoler på sig. Okay, så en dual wielder. Ja. Dual Berettas. Ja. Det gør han. Men nu er han altså i fedtefadet. Han er blevet arresteret, og, og, og det, han bliver sigtet for ret mange forskellige ting. Dels øh, for afpresning, mm. dels for noget narko, og så også for at have forsøgt at købe en fucking ubåd. Jeg, jeg tror ikke, det er en paragraf i sig selv. Nej. Men, men de finder nok på noget. Juan Almeda bliver selvfølgelig også hævet ind i det her. Øh, men de ting, politiet har beviser for, der er der ikke noget der peger på Juan, faktisk. Nå. No. Og det er fordi, at øh, det er kun er Tarzan, der har været lidt sindig nok til lige at få taget billeder. Og hvor han står ved siden af ubåden. Ja, okay. Og det, det, nu sagde jeg, at han ikke var dum før. Det trækker ja, jeg lige lidt i land med igen, ja. fordi... Ja, den ja, er dum. Ja, det, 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 er sgu ikke så smart. Men det skulle tænke lidt over. Men som du selv siger, hvis du havde chancen, så havde du også gjort det. Nå, jo, jo, jo de kunne også have, så er det jeg er stedet mig for det også. <laughs> Præcis. Og, ja, og fordi der dødstrusler mod min, min lejer, men det er så... <laughs> det er en anden snak. Det, det er en anden snak. Det gider jeg ikke at snakke om. Men det betyder altså, at... at, at altså, at Juan han slipper faktisk. Mens at, at Tarsan han ryger rimelig meget. Altså, han, ja. han ryger ret meget fedt fadet. Ja, okay. Og, der, og Nelson yes, der er der ikke nogen, der ved, for han er over alle bjerge, så han ryger ikke ind. Og det betyder simpelthen, at det ender med, at det kun er Tarzan, der sidder på anklagebænken, da den her sag, den går i gang. Jeg håber, de har kaldt ham Tarzan i retssalen også. <laughs> Ej, jeg tror faktisk, de kører med Ludwig Feinberg, desværre. Ja. Men da han Tarzan er sidder... båndets konge. <laughs> Versus the state of Florida. <laughs> ja. On charges of, of drug smuggling and buying supper, submarine <laughs> uh, buying. Yeah. Men da han sidder på anklæbingen, der kan han se ikke bare en, men to af hans tidligere venner, der simpelthen har været nogle to små pæsrodder og Nej. har stukket ham. Jo. Igen, man kan ikke stole på nogen som helst. Nej, det okay. Fordi udover den her stripklub, der har Tarzan, han har diversificeret sin portefølje. Han har også en lille restaurant, der laver sådan noget russisk-ukrainsk mad, der hedder Barbushka. Nå, oh, okay, Og den er bestyret af en fyr, der hedder Gregory Grisha. Og Gregory, han er en gammel ven fra ja. tiden i New York. Men han har haft en lidt mere træls livsbane end Tarzan, efter at Tarzan han forlader New York. Fordi Grisha, han er blevet fængslet for handel med heroin, først i oh, USA, ja. hvor han afsoner, bliver fri, så rejser han til Bulgarien, bliver taget der også for at handle med heroin. Og det er ikke så godt, fordi når man, når man kommer i fængsel i Bulgarien, så er det ret træls. Ja. Og selvom at, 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 Grisha her, han har et ret voldeligt ry, han bliver faktisk kendt for kanibalen. Og det er det, vist nok... Okay, det, det er et lidt vildere navn Tarzan, lad mig sige det. Ja, og det er ikke fordi, at jeg har beviser for, at han har spist nogen. Men han har angiveligt ja, mumset lidt. Ja, ja, fint nok. Ja. Øhm, men det betyder også, at det her fængselophold, det, altså, det er ret hårdt. Men, men, men hvad, han ejer en russisk restaurant? Nej, det gør han ikke endnu. Men han, det, der sker, det er, at Grisha her, han sidder i fængsel i Bulgarien. Ja. Og er ved at rådne op. Og så en dag kommer der en... Han har i øvrigt fået slået alle sine tænder ud. Nå, men han spiser grus, som alle ja, ja. som man siger. Nej, men så står der lige pludselig, en dag står der en amerikansk, uh, agent, og siger, prøv at høre her, jeg kan slippe dig ud af det her, bulgarske fængsel, jeg kan bryde dig ud af fængslet mm. og jeg kan give dig din frihed, hvis du hjælper mig med, med, at fælde Tarzan. Ja, okay. Og der er Grisha sådan, you have a deal, we have an accord. Så det sker det at han, han går undercover, som en, en gammel ven af Tarzan, ja. får lov til at, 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 at styre den her, restaurant, Babushka. Og så tillader han simpelthen, altså FBI og DEA, at sætte overvågningsudstyr op i restauranten. Okay. I håbet om, at, at Tarzan ligesom spiller the beans. Så en mand, der hedder Kannibalen, ja. han, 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 laver nu mad på en, en russisk <laughs> restaurant. Han bliver brudt ud af et fængsel i Bulgarien for at gå under undercover, for at blow Tarzans cover. Ja, der er sygt meget det. Hvis, man, hvis, du først er tunet ind nu ja. i episoden, så er der sygt meget af det her. Det lyder som om, vi taler kodesprog. Men, men det er også, altså, jeg synes bare, det er vildt, at en mand, der hvor, hvor, der, går, går rygter om, at han har spist en mand. Der tænker de, det der er en potentiel restaurantchef. Jeg skulle lige sige, kan du stave til souschef? Altså, ja. ja. Men det synes jeg, okay. Men han, så siger du også, at han går undercover som en af hans gamle venner. Nej, han er jo en af hans gamle venner. Nå, okay. Ja, ja. Jeg ved om det var sådan noget battlecat, cat, der, <laughs> at han har mødt op og bare lod som om. Nej, nej. Han, øh, han er hans gamle ven. Okay. Men han er jo klar til at stikke ham, kan man sige. Øhm. der er også en anden stikker. Og det er også en anden ven fra ungdomstiden i New York. Det er faktisk en, som Grisha introducerer ind i det her. Ja, okay. Men Alex Yashevik, som han hedder, han tager en lidt anden vej, for han ender med faktisk med at blive undercover agent, altså ansat i politiet. Okay. Men, hvor, han, får en del i, på, på i New York. Og da man så efterhånden nede i Sydborg forsøgte at fælde Tarzan igennem en, en årrække, så får politiet ja. man nok, og så i gang sætter de, de døber Operation Odessa. Ja. Målet er, Tarzan, midler, det er dem alle sammen. Så nu, nu tager de alt det, det helt det store arsenal ind. De har allerede Grisha som undercover, mm. og så bruger de ham til at få Jacevic ind også. Og det, som Jacevic han ligesom skal, det er, at han skal ligesom gå undercover som en aspirerende heroinhandler, der er flyttet til øh, Florida, mm. og gerne vil sætte en heroinbusiness op. En heroinhandler, en heroin spæs <laughs> tilbage. Præcis. Okay. Og der vil han gerne have Tarzan til at hjælpe, og de kender jo hinanden fra barndoms, fra eller fra ungdommen der i, ja, ja. i New York. Og der, øh, der får de arrangeret et møde, Mm. Et kæremøde, hvor Tarzan, han hjælper ham i gang med at sige, der er alle dem her, der køber og sælger heroin. Du skal vælge dem og dem og dem, fordi de er, de er bedst. Hvis du har brug for noget produkt, så skal jeg nok hjælpe dig. Og så, altså han spiller The Fucking Beans. Ja, yeah, okay. Og det er så også her, han kommer til at prale med alle de vilde ting, han har lavet, blandt andet, at han har købt, han lige købt en ubåd. Åh, oh, okay, yeah. Og det gør han så, imens Yashivik, han filmer ham med et øh, kamera, der er øh, sådan maskeret i en, øh, en radio. Okay. Altså, han har heller ikke gjort det nemt for sig selv at, at forsvare det der. Nej, og, i, og det værste er, at på et tidspunkt, der kigger Tarzan på den her radio og siger, det der er dit kamera, er det ikke det? Ja. Yeah. Og der er Jasvig, han, han på en eller anden sindssyg måde får han overbevist sig, nej, jeg, jeg aner det ikke, og han siger, den har stået her hele tiden, jeg aner ikke, hvad fuck det her er. Og det ender med, at Tarzan er sådan, nå okay, nå, det er nok bare mig, der er ud. Ja, yeah. <laughs> okay. Det, det var det så. Ja. Yeah. Ikke. ikke, fordi, ja, nej, fordi ja, du ja, faktisk ja, ja. bliver overvåget. Men... Øhm, det her, og sammen med de her billeder, hvor han står og laver dogface for en fucking ubåd, <laughs> ender med at give sig 9 år i fængsel. Nå, kun? Han får 9 år. Nå, okay, det er bilenslået. Men det er fordi, det er conspiracy. Altså, han har jo købt ubåden endnu, der er jo ikke en slutseddel. Det er, mere, det er mere tilfældigt, end det er... Ja, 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 ja. ja okay. Altså, han har alle billederne jo, kan man sige. Ja, ja, fint nok. Nå, men han siger stadig ikke et, et ord om de andres involvering. Nej, okay. I hvert fald ikke de første tre år. Fordi han sidder i fængsel i USA i tre år, og Tarsen bliver bare mere og mere bitter over det her. Fordi der er ingen af hans gamle venner, der tager kontakt til ham. Mm. Der er ingen, der gør noget for at Jamen hjælpe selvfølgelig. ham. Selvfølgelig. Og det betyder, at han bliver mere og mere pist. Så en dag, da, jeg tror det er faktisk, at Branditon, der kommer igen ind i fængsel, og siger, hvad så? Hvordan går det? Og Tarsen sådan sådan, hvad fuck laver du? Jeg gider ikke snakke med dig. Og så er han sådan, prøv at høre. Du, skal, da, du behøver da heller ikke sidde her. Jeg har en deal med til dig. Mm. Hvis du stikker Juan Almeida, og Nelson Yester, og fortæller mig, hvad det er, de har, altså hvad er deres er ja. rolle var i det her, så er du ude om tre måneder. Og det eneste, der er, det er, at du må aldrig sætte dine ben i USA igen. Ja, okay, men det, det er jo et Og der ha, tager sådan en mør på det her tidspunkt, så han siger, der fuck det. Ja, fint. Og det betyder, at Juan Almeida, han ryger i fængsel. Ja. Får en lang dom. Nelson Jesters øh, anklageskrift bliver lige en myl længere, men det er jo igen på Nå, længden, ja, ja. fucking lukkens rulle, det er ligegyldigt. Men det betyder så, at det er så her, at Tarzan, han kommer ud i friheden, han rykker til Panama, starter en ny narkooperation op, og begynder at være menneskesmugler. Nå, okay. Om der skal penge i kassen. Ja, okay. Det er alligevel måske en af de vildeste post-businesses, vi har haft. Ja, uh, ja han, købt, han, køber ikke en tankstation. Nej, nej. Det er enten det, eller pølsevogn, men også menneskehandel, åbenbart. Ja. Det bliver stoppet igen, fordi det viser sig, at en af hans samarbejdspartnere, der vurderer, at det der med, at han begynder at sælge små piger ind i prostitu prostitution i USA, han køber vidderligt folks døtre og sælger dem til, prostit altså til prostitution i USA. Ja. Der er en af, i den her operation, der han tænker... han er en skidtkagel, ham der. Ja, der, får der tænker at han, at ham der. Han bliver mere og mere overrasket. Ja. ja og det betyder simpelthen, at han tager sin røv i fængsel igen. Jeg tror, det er et halvt år efter, at han har startet nede i Panama. Det, han lægger sagt mig hårdt ud dernede. Ja, det, gør, så, altså. det, det, er rigtigt. Altså, han starter, han starter i løb. Ja. Det gør han. Og, og det er som om, at Panamas fængsler, det sutter altså røv på en helt anden måde end i USA. Oh yes. Det er lort med lort på. Altså, der er ikke meget kokosnød og palmer over det. Det er der virkelig. <laughs> Heldigvis for ham, så løber rygtet stærkt om, at Tarzan han er god til, og hvad kan man sige, han kan noget menneskesmugling, han ved rigtig meget om narko. Og det betyder, at det er ret værdifuldt. Det, altså, hans viden mm. som, altså hans konsulentbistand er ret yeah. værdifuldt inde i fængslet. Og det betyder simpelthen, at han får faktisk, altså, i forhold til, hvor meget det kunne sutte at sidde i fængsel i Panama, så har han det okay nemt. Simpelthen fordi han underviser nogle af vagterne i, hvordan de sætter en succesfuld narkoforretning op. Altså vagterne? Ja. Så det er sådan en self-learning-kursus, uh, ja. hvor det er sådan start your own business, uh, køb mit online-kursus. Både nogle vagter, men også nogle andre indsatte. Ja, okay. Ja. Men det er lige meget, fordi selvom at, at, at livet herinde er forholdsvis overskueligt, så er det stadigvæk, altså han vil gerne ud, han vil gerne mere ud. Og det kommer han også. for han har faktisk held til at flygte fra fængsler. Mm. Han betaler en uh, kantineansat, angiveligt 100.000 ja. dollars, fordi hans advokat har hans penge. Ja yeah. Så han betaler en 100.000 dollars for for smule ham ud i en stor gryde. Okay, fint nok. Det er virkelig sådan en Obelix move. Det kan jeg vil godt lide. Ja. Og efter han kommer ud, så går turen via Costa Rica over Cuba tilbage til Rusland, hvor han så faktisk får statsborgerskab. Nå, no, okay. Og så vidt jeg ved, Men han har også byttet lidt i økonomien, nu, kan man godt sige. Det kan man sige. Og så vidt jeg ved, så er han stadigvæk i Rusland den dag i dag, fordi sporet efter ham går koldt i omkring der sådan 2017-18 yeah, okay. stykker. Juan Almeida, han tilbringer en del år i fængsel for, for den her crime. Mm. Han, laver, han bliver dømt i sådan noget 2002, tror jeg. Så kommer han ud igen, og så vidt jeg ved, så sidder han fængsel i dag, fordi han i 2018 blev dømt for indsmugling af massiv mængder has. Nå, no. ja. Okay. Nelson jæste han flygter til Sydafrika, hvor han opholder sig i 14 år sammen med sin kæreste, som er italiener. Ja. Men, øhm, og, og han er, han er, altså, vi får faktisk et indblik i, hvor, hvor forberedt han er, fordi han har altid et jægerfly holdende med 5 millioner dollars. Det æder med noget af en prepper-strategi. Altså, jeg har, jeg har købt to dås af tomater, det er det, til når i øh, verden. Han har simpelthen et jæ fucking, ja, jægerfly. fucking jægerfly. Jeg okay, fint nok. Men i december 2017, der bliver han arresteret i Rom, fordi han er lige hjemme med kæresten og Åh. Oh. Og han bliver simpelthen taget med et falsk pas. Og i 2019, der bliver han udleveret til USA, og i 2020, der får han så en dom mm. for indsmugling af has og narko dommen er så kun fem år lang. Hvilket jeg synes er lidt weird, men det kan være fordi, at han har lavet en deal. Så det vil sige, at han er jo også kommet, han er også kommet ud igen. Ja, yeah, det, den, det, det, cirka. Ja, yeah, okay. Um, den her historie, den er der nok formentlig et par stykker, der kender. Fordi yeah. i 2018, der bliver den filmatiseret og bliver lavet og udgivet på Netflix under navnet Operation Odessa. Ja, yeah, okay. Og jeg kan anbefale, at den er, den er super fin og god at se. Um, er altså en fiktionsfilm? Nej, det er inter og der er interviews med dem alle tre. Nå, okay. Vildt, nø. ja. Og det, på det her tidspunkt, da den bliver optaget, der er nelson Jester stadig ikke blevet fanget. Men han er med. Han er nemlig med. Og det er der, vi ved, at han har jægerfly, fordi directoren for filmen får ja. et opkald, hvor, han sådan, hvor det er Nelson, der tager telefonen og siger: Prøv at høre her. Hvis du vil noget som helst, ja. så er du i Sydafrika i morgen. Og så skal jeg nok sige til dig, hvor. Okay. Og så lige pludselig så sidder de op, og han bliver interviewet i en flyver. Og han bliver også interviewet i en hangar, hvor man kan se jeg ja, ja, den står ude bagved. Okay, sindssygt nok. Det er fucking, yeah. det er fucking crazy. Ja. Og øhm, det var simpelthen historien. Yeah. Det er en virkelig god film, og det, altså, men der er også en bog, der hedder, som, der hedder Operation yeah. som man også med fordel kan, kan læse. Men det var som en historien om dengang, en, en gruppe narkofolk i Sydamerika, de tændte på ideen om at smule mere narko og forsøgt at købe en ubåd. Ja, yeah. dejligt. Ja, yeah. Og faktisk, så er det sidenhen lykkedes kartellerne at gå den her vej, mm. fordi jeg var selvfølgelig nødt til at google. Ja, ja, der nogen, der, er det, er det, kan det faktisk lade sig gøre? At, Præcis. Ja. Og siden 2006 der er det flere gange lykkedes politiet på tværs af planeten både at stoppe men også at beslaglægge ubåde af forskellige art, både nogen, der er hjemmebygget, men også straight up ægte, altså dygbare ubåde ja, ja. bygget altså, af kartellerne der deres samarbejdspartnere. Sindssygt nok. Ja. What? I 2019, der finder spansk politi blandt andet en ubåd, som har transporteret 3 tons kokain mm. under Atlanten. Okay. Altså, den er fucking krydset, havde, Vildt nok. Ja. Og det er simpelthen blevet et, altså et decideret værktøj i kartellernes værktøjskasse, selvom det er en, en sjælden ting, Ajaj. fordi det er svært at bygge ubåd. Fordi det kræver, at du kan bygge dem, men også omvendt. Kan man sige, belønningen er jo massiv, hvis det lykkes, men det er også risikofyldt. Altså, jeg har set en video fra 2019, hvor de... Hvor de hvor politiet de simpelthen altså, ruller op på siden af sådan en ubåd, der ligger lige i vandoverfladen. Og du skal fucking have stor løg for at, at, at være kaptajn på sådan en. Jamen altså, men vi, vi har jo lavet et, helt afsnit, der handler om, en, om at bygge ubåd, ikke? Altså, øh, og hvor meget... <laughs> hvor meget risiko du tager. Ja. Ja, det er ufældigt. Især det. når du står vant til knæerne, og du skal virkelig være sådan, jamen det er meningen, det er meningen. <laughs> Præcis, du skal have is. Ja. Ifølge en spansk narkofsmugler, en fyr, der, Ifølge en spansk narkosmutter, en fyr, der hedder Loreando Obina, ja. så skulle der angiveligt være en form for sådan en narko kirkegård kirkegård, no. uden for ø, de kanariske øer. No. Altså, der simpelthen er et sted, hvor en Man sejler den hen for at skråtte det, De simpelthen sejler den derud, så får de lortet smidt op på en fiskebåde eller et eller andet, og så plopper de bare ubåden i havet der. Nå, no. okay. No. Men altså, det er jo bare... igen det. Er der beviser? Nej, Nej men, men jeg elsker ideen også om skibskirkegård og sådan noget, så jeg håber, der, jeg håber, der er en narko kirkegård et sted i verden, så jo, måske der, kommer, vi... der måske kommer nogle narko spøgelser. <laughs> I am the ghost of 3.5 tons of cocaine. <laughs> yes. I, have, <laughs> I have nuclear warhead. Ja, <laughs> Men på en eller anden måde, så siger det også bare rigtig meget om, hvor, hvor lukrativ en forretning det er. Ja. Altså, i, i Mexico, der kan det svare sig at flyve en drone hen over grænsen, og så plukke den ned. Her, der kan det svare sig at bygge en ubåd, sejle den under Atlanterhavet, og så til Gran Canaria, og så dumpe ja. lortet. Sindssygt ja. nok. Nå, men tak for historien. Selv tak, vild, selv tak. Øh, vild setup, de fik Helt kørt vild. der. Helt vildt. Det, det eneste, der er, det, det, det tog bare så meget gas af ballonen, da jeg fandt ud af, at narco-submarine er en fucking ting. Ja. Fordi det lød så sindssygt, de, by, de køber deres egen ubåd, men det hjælper selvfølgelig, at de har, købt den, at de har forsøgt at købe den af det russiske militær. Nå, ja, ja. Kan man sige. Ja, ja. Øhm. Nå, men tak for historien. Det det var en vild indføring i, øh i, hele den måde. de har fucking mærkelige metoder, som, som narkobaronerne de, de benytter sig af. Men også den der hurtige tid i 80'erne og 90'erne i Miami, ikke? Altså, oh yes, God det, damn it, det, var med det gik 200 timer. Der var ikke nogen, der var en grund til, at man tog coke. Det var fordi, jeg tænkte, at det gik fucking hurtigt. Jeg tror også, det var derfor, at hente blev en ting. Det var simpelthen, fordi det gik så stærkt, at det, det som bare flåede håret ja. af. Ja. håret, det ryk, hårgrænsen rykker sig simpelthen bare bagud. Altså, fordi, ja. fordi du har fået meget fart på. Lige præcis. Men altså, vi skal jo have, vi skal jo have Operation Odessa og Tarzan på vanvidsbarometeret. Vi har jo sådan en kriterie. Vildskab, lolfax, indflydelse og extra Woo! spice. Ja, yeah. præcis. Øhm, og Peter, hvor vild er historien? Jeg synes jo, at han er rimelig vild. Jeg vil... Øh, jeg tænker at være sådan lidt lyn snappy agtig ja. Jeg vil godt kæmpe syv. Jeg er på en hurtor. Yes. Hvor griner der historien? Øhm, jeg synes jo, at han er ret god Jeg synes også, at der er nogle meget voldsomme ting i den. Ja. Øh... han er meget jovial. Altså han bliver beskrevet som sådan en virkelig sådan bamse. Russian, a Russian bear. Okay. Um, og ikke på den, der, ikke på den homoerotiske måde. Men det, kan jo, det, det, er jo sådan, du ved, en Russian bear er jo sådan lidt en... Øh, en type hvor Nå okay du er meget lovable Du er sådan en Man godt kan ikke kram Men fuck man hvis du tænder af Så tænder du sag ned med os af ikke? Ligesom Fleming Bamse Ja yeah, Jamen um, det var det her jo kendt for at go, gå, go rage Når han fik kokain ikke? <laughs> Nede på cirkuskronen. Ja, ja. Uh! <laughs> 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 Hvorfor går Louise til ballen? <laughs> Skal jeg fandme vise dig. Ja. Arh, jeg vil godt give ham Jeg vil godt give ham syv igen, tror jeg. der ja, jeg, er på også øh, på en syv. Jeg synes ja. også, det, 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 er sgu ret vinderen. Øh, det trækker lidt ned at få en kvinde til at spise grus. Ja, det er ikke øh, så sjovt. Øh, og købe et nuclear warhead, eller være tæt på. Meget, meget tæt ja, på. Ja, altså det er vanvittigt. Øh, knap så sjovt, lidt skræmmende, ja. <laughs> synes jeg mere, faktisk. Også bare, hvor løst de har siddet der. Altså det siger noget om, hvor desperat øh, de har været for at få økonomien til at hænge sammen. Ja, det er det. Ja. Men øh, så har vi jo så uniqueness. Ej, jeg synes jo, den er den er deroppe af. Ja, men jeg synes jo, at han er jo en ener. ja, han, øh, han er åbenbart ikke den eneste, der bruger en, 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 en narco u boat øh, Nej, men, øhm, Men så er det eneste, det, er det eneste sted, hvor du kan få lov til at køre en øh, fjernstyret bil ind i en dame? Ja, det er i hvert fald, at det startede kan man sige. Ja, øhm, <laughs> okay, ved du noget, jeg ikke ved? Det er jeg en hobby, ved. som mange af os går har. Øhm, jeg kan godt give ham sex. Jeg er også på en sexer, faktisk. Ja. Ja. Og så har vi indflydelse. Altså, man kan sige, der ligger jo noget enabling i, at hvis du er med, med til at understøtte en infrastruktur, mm. der kan flytte, altså tonsvis af kokain, så har du jo gjort et eller andet. ja, ja. Altså, og, og man kan sige, jeg, jeg, var, jeg kiggede også lidt på The War on Drugs, som jo også er, stadigvæk er ongoing på det her tidspunkt. Men det er jo også på det her tidspunkt, hvor, hvor USA's regering er ved at give op, fordi ja. men de det bare er amerikanere, de kan ikke gøre noget. Men det er jo også, det er jo typisk amerikanerne, så vil du erklære War on Drugs, og det, Drugs er bare sådan, du kan jo ikke erklære krig mod en ting. Nej, så har men, du et tabt på, for det, det, er, et fænomen, det er jo et fænomen, du, jo, jo. du kan jo ikke vinde, du kan ikke være sådan, nå men så... Vand vi overstoffer. altså, hvad var det, det, der i luften? Er det kokain? Ja. Fuck. Nå, fuck, vi har vi i gang igen. Det er ligesom The War on Terror, hvor det er bare sådan, jo jo, jeg forstår godt, hvad de mener. De vil gerne ja. bekæmpe al-Qaida, men du kan jo ikke bare være sådan, at, det var så terrorisme, så har vi løst det. Altså, det, det, øh, du vinder jo aldrig. Nej, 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 præcis. Men det, men det er bare for at sige, at de har jo været med til at understøtte den der struktur. Ja. Og det betyder ret meget. Det er det. Så, så for mig der er det en fire. Jeg vil, godt give, godt en 5. Okay, ja. det nok. Og Extra Spice. jeg synes, det er en 10. Er. Og det er fordi, det bare er så, han er bare så fucking vild. Ja. Altså. Jeg vil godt give, jeg, vil, jeg vil godt give ham en nier. Ja. Og øh. men, jeg tror, det er det der med, at han bare bliver ved. Ja. Og, og, og det er virkelig sådan en Pippi Langstrøm. Ja, det, det, det kan jeg nok godt. Ja, ja. Det, jeg synes, han er, så endte vi på 69, og det synes jeg egentlig passer enormt godt til, til en type som Tarzan. Tarzan. Hvis du, øh, hvis du sidder derude og tænker, hold kæft mand, den ramte de fuldstændig skæv, han skal have 100, eller han skal have 5 på vanvidsbarometeret, så øh, hvis du har Spotify, så, lige skrive det? så Så når den her episode er færdig, så har jeg lavet sådan at jamen så kommer der så, så kan du skrive hvad du gerne vil. Så kan du også skrive hvis du synes det er for noller, eller et eller andet. Øh, det kan du <laughs> det er også. er bare skrive. fjong. Ja ja, eller hvis det er fjong. Øh, så kan du så kan du skrive det der ja, og, og dele din mening. Det, det er sådan noget jeg, jeg, vi vi det er noget Spotify kan, og jeg tænker at jamen det er en mulighed for os at høre vi I, I, I tænker. Og jo mere vi kan høre, hvad I tænker om episoderne, jo gladere bliver vi. Og hvis du ikke har Spotify, så, så kan du bare sidde og følge dig udenfor. <laughs> så inkluderende og ekskluderende på samme Nej. tid. Nej, så, så, har vi jo typisk et par opslag, der handler om de nyeste episoder. Så kan du altid gå ind på vores Instagram, som hedder Vanvittig Ørnshistorie. Du kan gå ind på vores Facebook, som hedder Vanvittig Ørnshistorie Podcast. Du kan gå ind på vores TikTok, hvor, vi, det, vi, det, noget, det, hvor vi, som hedder vi Ørnshistorie Pod. Præcis. Og så kan du dele din mening der om hvad du synes, den skulle Og være det, på. fordi vi sætter stor pris på det. Ja. Og Men ellers det var... så tryk følg, hvor fanden du kan følge os henne. Øh, skriv en anmeldelse, gør et eller andet. Det var dagens historie. Tusind, tusind tak, fordi du lyttede med, og tusind tak til HelloFresh, som øh, har sponsoreret episoden. Ja. Det, øh, det er vi sindssygt glade for. Hvis du har lyst til at prøve det, så kan du altså gå ind og få øh, en rabat på op til 1199 kroner og fri fragt på den mig. første kasse. Det er møg, ja. og det kan du så gøre, hvis du bruger vores kode. Det er vanvittigtvh. Ja. Så hvis du ikke har op til en ubåd eller et eller andet, ja. så er der så penge at hente lige der. Lige, der. lige præcis. Ellers så vil jeg bare lige sige, jamen øh, tusind tak endnu gang til folk der, der mødte op i Ringsted. Vi glæder os helt vildt lige om lidt, så hedder det øh, så hedder det Aarhus. Ja. Og så på den her side af sommerferien, så hedder det også Odense ja. i maj. Og der er altså lige 10% billetter tilbage. Der til er, Odense. Til Odense, lige præcis. Der er udsolgt i Aarhus. Aarhus er udsolgt. Odense, der mangler lige det sidste, men altså vi satser der på det kommer til at ske. Og så er der selvfølgelig vores shows på den anden side af sommerferien. Der er øh, Esbjerg, Sønderborg, Lolland Falster, og så er det det store show på Kant. Ja. Og Aalborg selvfølgelig også. Og Aalborg også, selvfølgelig, selvfølgelig. Også, ja. Men uh, vi Hvor glæder os også er til at være solgt en hel del billetter i, i Aalborg. Vildt. Så mm. hvis øh, hvis du sidder derude og gerne vil ind og Yeah, og opleve lidt og se graffen så er det altså med at gå ind på vanvittigværendshistorie.dk tur 22 så trykker du der hvor der står se turplan så kommer der sådan så kan du se hvor præcis. du kan købe og du kan også købe noget merch hvis du har lyst til det øh, eller så kan du støtte os på hvis du også gerne vil give os penge du kan også købe vores bog eller noget Hvorfor, der, der, vi har sådan en bog ja giv os nogle penge for helvede <laughs> <laughs> og med de ord så lyder vi ved igen i næste uge vi køber vores ugebåd for helvede der er ikke så meget mere at sige. Nej. Tusind tak, fordi du lyttede med. Vi lyttes yeah. videre igen næste uge. Ha' det fucking dejligt. Hej. Mojn og